Stamattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.
inside lane. Missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, and I don't need to go around anymore. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. Cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right?
lie snow. Velkommen til alle sammen. Pænt god aften. I aften der skal vi se SuperNova imod Singularity. Og ja, Xavier og mig selv er klar til at give jer one hell of a show, forhåbentlig. Ja, vi er kæmpe klar. Jeg er i hvert fald mega, mega hype for i aften. Jeg tror, det bliver fedt. Det bliver virkelig godt. Det bliver, hvad er det første at sige, der andet sige mod hinanden? Præcis, det bliver indenagtigt. En uofficiel finale, var jeg lige ved at sige. Det er det selvfølgelig ikke. Nej, men ja. Nu skal vi lige se på Blue Side, hvor det er, der har vi SuperNova. Det har vi i hvert fald. Som er Telvi og Vivi, Drakes, og der kommer en mere, der hedder, hvad hedder det? Dumbanita. Hvad siger du? Dumbanita, i forhold til Jungle. Ja, Dumbanita skulle gerne komme ind. Han sidder ikke lige inde i lobbyen nu, men vi går derud, for han kommer ind. Og så har vi Best Tactics, som ikke hedder Best Tactics i det her game. Jeg tror, han hedder Positive Vibes, så vidt jeg har forstået. Og så vi ser to lidt andre lineups, vi måske er vant til. Må jeg lige prøve at se, om Dumbanita kommer ind til. Så ser vi Singularity, der har de stadigvæk lineups i topside. Og så forventer vi, at det bliver Cesar, der kommer ind i jungle. Ja, det bliver spændende. Rex er i midlane, og Menjai er på support, og Pedersen på... Eller måske ikke Pedersen, rolighed på support. Og Menjai er det carry. Ja, bytter rundt på det hele. Ja, men der har været lidt, der har jo været lidt flips, kan man sige, fordi ja, i forhold til Singularity, der har vi jo fået Cesar tilbage ind i LCD nu jo, så det bliver super godt. Og der er Rolighed, han er jo den tidligere jungler for Singularity, og har fået lov til at teste af ned på i botlane sammen med Menjai. Lige præcis. Så det bliver ganske mærke. Nu skal vi lige se, nu forlader de alle sammen lobbyen, fordi jeg tror, de kommer forkert ind. Ja. Men ellers nej, bortset fra det, så tror jeg faktisk, det bliver faktisk nogle rimelig sprøde games, vi kommer til at se i aften. For det netop er, jamen det er jo første bracket, skulle jeg lige til at sige, første plads og anden plads, der skal spille mod hinanden. Og der er 3 points forskel. Så i teorien, så kunne SuperNova godt tillade sig point-wise at tabe, i forhold til det så vil blive en del første anden plads, yes. Eller første plads vil det så være, undskyld. Hvor man kan sige, fra Singularity's side af, der er det jo et rimelig stor win for dem at kunne presse op, hvis de kunne få 3 point i aften, for eksempel. Ja. Men jeg ved faktisk heller ikke, fordi jeg kunne forestille mig, hvis det er, det bliver lige, så ved jeg ikke, hvordan head-to-head ser ud mellem de her to. Men jeg kunne forestille mig, at det falder ud i SuperNovas favør, hvis det er, selvom Singularity... Nej, det må være Singularity, undskyld, den falder ud til det i favør. Jamen, der har jeg det sådan lidt... Ja, fordi jeg har det også sådan lidt... Jeg er også sådan lidt bummelum, fordi jeg synes, på nuværende tidspunkt, som spil kører lige nu, der synes jeg, det er meget sådan jungle- og botlane-orienteret. Og botlanen ved SuperNova, synes jeg, er klart stærkere end Singularity's botlane. Men jungle-wise vil jeg så til gengæld sige, at Cesar står super stærkt og har virkelig, virkelig meget erfaring. Altså, han er en virkelig, virkelig dygtig jungler. Og der er jeg spændt på at se, om han kan kompensere for det degrees, der er i botlanen fra deres side af, og så kunne ligesom hjælpe dem i gang dernede. For jeg synes virkelig, Drakes og Best Tactics, de spiller super godt, og de har haft mere prax sammen, kan man sige.
umiddelbart en manager og rolighed har, for eksempel. Selvom rolighed godt nok har spillet på holdet, men bare som jungler. Jeg glæder mig også til at se, hvordan det falder ud, fordi vi så begge hold til Copenhagen Games, men hvor SuperNova røg hurtigere ud end Singularity. Mm-hmm. Jeg tror kun, de nåede til kvartfinalerne, hvis jeg ikke er meget forkert på den. Ja. Hvor Singularity de nåede til... hvor SuperNova nåede til semifinalerne, hvor Singularity mm-hmm. nåede til kvartfinalerne. Mm-hmm. Og jeg synes, at... Altså, vi har set lidt lackluster fra rolighed, den, mm-hmm. Men jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at falde ud til, i forhold til botlane. Mm-hmm. Især fordi jeg kunne forestille mig, at Cesar kunne være en god addition til holdet. Ja. Men ellers så, jeg tror det bliver hype. Jeg glæder mig til at se, hvordan Cesar han kan få det her matchup til at spille ud. Mm-hmm. Og igen, hvis det er, at der er nogen, der ikke lige har fået det, eller fået det med, så positive vibes, det er best tactics for Nova. Mm-hmm. Ja, det er rigtigt. Og så PM for Boost, det er jo så Cesar. Lige præcis, lige præcis. Og så har vi jo de sædvanlige navn, som vi vel har mærket lige er ved at gå igennem. Men ellers har vi, ja, som sagt, Telvik Top på SuperNova side sammen med Junglen, Dumbanita, Vivi på midlane. Og så har vi jo så Drakes og ja, Best Tactics under, ja, som du selv siger, Xavier, under navnet Positive Vibes. Og så Singularity til siden. Ja. Nu, vi var begge to med til Copenhagen Games. Ja, prøv at høre. Der er ikke så meget snart om, prøv at høre. Vi smadrede alle, prøv at høre. Jeg blev pissfuld. Lorte pingpong. Ja, men uden at jeg var der, og mens Justy han var relativt fuld, så blev der lavet et vedmål på det der til Copenhagen Games. Og vi skulle sige, at vi tabte til Singularity. Ja, vi tabte til tre mand for Singularity i pingpong. Ja. Og sådan det. Og nu har vi sagt det på streamen, så nu kan der ikke være noget at raffle om. Ja, nu har vi gjort vores. Passer også fint, fordi nu er vi kommet ind i Chapsolæg. Den første, der er vigtig, bliver Talia. Ja tak. Super lækker midlaner til gengæld. God run potential. En som Raxxon har været rigtig, rigtig glad for. Især også Ryze, eller sådan en som Ryze. Og Talia passer rigtig, rigtig godt til Raxxon, fordi han har været glad for at få de her... Global Pressure Champs, eller ikke Global Pressure Champs, men de her champions, der har mulighed for at push and wave, og så begynde at roam, ligesom foran med ult for det meste. Mm-hmm. Ja. Nå, også det her Raxxon, jeg synes faktisk, han er, når man også ser og kigger hans stats igennem og sådan noget, han er utrolig consistent i forhold til, hvis vi skal sætte den op mod hinanden, i forhold til Vivi. Vi tager sådan en som Raxxon for eksempel. Ud af alle de 7 maps, han har spillet, der er altså kommet død 5 gange. 5 gange. Det er ikke meget. 33 kills og 56 assists, men han er kun død 5 gange. Det er under 1 death per game. Jeg glæder mig faktisk også. Ja, du har fuldstændig ret. Han har været en sindssygt god ressource for holdet. I hvert fald har haft oftest har haft rigtig, rigtig stor impact på de spil, han har spillet. Mm-hmm. Jeg ved ikke helt om SuperNova ved noget, som vi ikke helt ved. Jeg har ikke kunne finde nogen stats på rolighed i hvert fald nu her. Om hvad han har spillet som support, men det virker lidt som om, at de har haft Tam Kench ude at svømme lidt i vandet derude. Det kunne godt tænkes, at der har været en frø på en sten et eller andet sted. Det er ikke utænkeligt. For jeg har heller ikke set, jeg er spændt på at se hans præstation i botlane, for han er jo i hvert fald både ud fra hvad jeg har hørt, men også hvad jeg har set, virker som en meget support-ish support, eller undskyld, jungler. Og der kan man sige, at sådan en Tam Kench er jo relativt safe pick at få ind, også i forhold til hans devourer, i forhold til laning phase og sådan noget. Og det giver også nogle muligheder for at kunne roam rundt i forhold til hans ultimate, som Talia også har mulighed for. Så det er også, jeg tror også, det har meget at gøre med at måske lukke ned for, at de kan komme nemt rundt på mappet og rotate og lave gangs fra flere lanes på en gang og sådan noget. Især også fordi Singularity har været gode til den slags, for at få noget det her pressure og få punished folk, der er skubbet for langt ned i lane og så videre. Præcis. Jeg ved ikke helt, hvad vi kommer til at se nu her fra første rotation, nu her i hvert fald ikke fra SuperNova. Jeg synes, der har været lidt rundt omkring. Drakes har altid været en solid AD carry, men for som om de går til noget, som måske kunne være god for Vivi. Nej, de vælger først med Chunkle, selvfølgelig. Chunkle, kan man sige, han står jo super godt, og vi også ser ham rigtig meget, også på pro-scenen. Han er jo blevet virkelig, virkelig stærk, både i jungle, men jeg synes egentlig også, han klarer det rigtig, rigtig godt top. I forhold til Caitlyn, der havde jeg faktisk mistænkt, at det var SuperNova, der ville have skyndt sig at få den hjem, men det ser vi så bare til gengæld, at Singularity gør. Så om Morgana og Caitlyn, god synergi. Hvis man er SuperNova, så tror jeg ikke, man skal være så forfærdelig bange, fordi at selvom Minjai og
og selvom Ninja er en solid AD carry, så har Drake jo aldrig været en AD carry, der falder langt bagud. Mm. Har også været solid på mange af de flere, på de fleste tjerne, vi har set ham på. Mm-hmm. Så jeg meget... synes, han har spillet meget forskelligt. Ja, altså, han har spillet Jhin, Varus, Xayah, Tristana. Altså, han har været sådan lidt over det hele, Ezreal. Og han har faktisk en rimelig, eller de er det jo så rettere sagt, haft en rimelig solid win streak kørende. Og også i forhold til Drake i sig selv, altså han scorer og sådan noget. Han har en meget imponerende KDA. Helt klart en af vores top ADC'er i LCD, helt sikkert. Ja. Galio. Mhm. Jeg ved ikke helt, om jeg vil, mand. Tja. Galio i sig selv er jo en meget stærk pick, men han er bare, jeg synes bare, han er faldet for meget af øde game. Det har vi også hørt rundt omkring for de forskellige pro teams, der har været eller ham ikke. Fordi hans øde game er simpelthen ikke godt nok. Hvis jeg Kaiser kom ind. Altså, jeg vil sige sådan en om Galion. Ja, med Galio Kaiser også. Men i forhold til det, med Galion, du nævner. Jeg tror, det også har noget at gøre med det rimelig... Altså, det er et favorite pick for Vivi også, fordi de sidste to games, han har haft, har været Galio. Hvor han har kommet rigtig stærk igennem med en solid 3-1-7 og 3-1-6 score. Og med god game impact hele vejen igennem, og med en virkelig solid gold per minute også. Ja. Jo, altså fuldstændig. Jeg ved bare ikke helt, om jeg måske ville have set ham på nogle andre midlaner end Galio. Fordi han er et stærk pick, og Vivi i sig selv er også en virkelig, virkelig solid midlaner, men kunne måske godt have forestillet mig, at han ville have noget andet, i hvert fald. Ryze til gengæld, han er ny for Rexxon, i hvert fald i forhold til LCD, så der er jeg spændt på at se hans performance der. Er han helt Han har ikke nogen games recorded umiddelbart i forhold til at spille Ryze i LCD, nej. Okay. Så jeg er rigtig spændt på at se, hvordan den bliver, for Ryze generelt synes jeg er en super lækker champion. Ja, helt vildt. God game impact. Ja. Den passer rigtig godt til Rexxon. Virkelig. Fordi jeg synes nemlig, at han, generelt bare er super god på de her meget sådan rotating, midlaners, altså sidelane pressure midlaners, hvor han kan komme ud nemt, ligesom i forhold til Metalia for eksempel. Det var også det, vi snakkede om før, altså de passer nemlig rigtig godt til, jeg mente faktisk, at vi har set en Ryze før, men det har vi tydeligvis ikke. No. Men jo, jeg kunne forestille mig, at Rexxon har rigtig, rigtig, jeg tror, han kan komme til at i hvert fald lukke. Eller ikke, måske ikke matche Vivi's Global Impact. Jeg forestiller mig, at han kommer til at være meget proaktiv i hvert fald. Især fordi vi ved, at både Rexxon og Vivi er to rigtig, rigtig dygtige midlænd. Altså han kommer i hvert fald til at lagge det her i starten, i hvert fald Realm Warp er slet ikke så lang, eller lige så stor i cirklen, som Heroes Entrance er, kan man sige, på Galion. Så der kommer han i hvert fald til at lagge lidt, så det er sådan lidt om, hvem der kommer ud af starthullerne først, kan man sige. Ja. Og det skulle så gerne være Rexxon i det tilfælde her, hvis der skal ske et eller andet. Hvis der er nogle rotations, der skal foregå. Det bliver han nødt til, for ellers så falder han bagud. Eller ikke falder ikke bagud, men ellers så er han bagud i Persia i hvert fald. Ja, lige præcis. Ja, han kan ikke nå at følge op lige nok. For der er også channel time på Realm Warpen. Så... Men ellers er Skarnet til gengæld til Cæsar. Jeg har ikke set Cæsar spille i lang tid. Jeg ved, han er en formidabel jungler og altså virkelig talentfuld. Ja. Så jeg er meget, meget spændt på at se, hvordan han kan præstere på Skarner, for man kan sige Skarner, og nu selvfølgelig Sacken, Olaf ude af billedet også. Men, så jeg er faktisk lidt spændt på at se, hvad Dumbanita har i sin baghånd, skulle jeg sige, for at kunne matche den her Skarner. Om det bliver sådan lidt mere assassin-like, kan man sige, fordi de ligger jo også inde med... det er jo selvfølgelig Trundle, vil jeg gå ud fra. I forhold til, hvad hedder det så... top lane, sorry, det var det, jeg ville sige. Jeg kan umiddelbart, altså jeg kan meget godt lide... Trundle-picket over i Skarner. Ja, det var det, jeg ville sige. Du har ikke noget dash fra Skarner, så det vil sige, at når med det samme play som piller, så skal han løbe rundt om, og selvom han kommer med de her 400 km i timen, så er det altså, så er den her piller, den er rigtig, rigtig effektiv. Ja, præcis, lige nok det. Lige præcis. Men jo, det bliver lige umiddelbart bliver det rigtig, rigtig eksplosiv match rundt omkring. Nej. Nær fra Telvi. Ikke dårligt. Irelia, come on, lineups. Ja, men jeg ved godt, vi kender jo alle sammen godt svaret. Vi ved jo godt, hvad vi kommer til at se. Altså, den bliver hoppet. Der er to af dem. Sion eller Cho. Det er sådan lidt bummelum. Men det kunne have været Ja, jeg vil gerne have set den. Jeg har ikke selv nået at sætte mig super meget ind i hende endnu. Må jeg ærligt erkende, men jeg synes, hun ligger til at være rimelig solid og rimelig strong. De gange, jeg har set hende med to eller tre kældes på, der har hun fuldstændig overtaget et game. Fuldstændig åndssvagt med den damage, altså. Jeg synes, men... Ej, lige for at gå det igennem lige hurtigt, så er det over på SuperNova side, så at Tactics på Alistar, Drake Kaiser, Vivi på Galio, Nita på Trundle og Telvi på Gnar. På Singularity side er det Morgana for rolighed,
og Caitlyn på Menjai, Ryze på Raxxon, Skarner på Cesar og Cyan på Lillard. Ja, det ser, jeg er faktisk lidt spændt på at se, hvordan det er, vi kommer til at se de her lanes her, fordi at det var lidt i det der i forhold til at snakke med, hvorvidt om Cesar kunne finde på at sætte op til deres bot lane så meget som muligt. Ja. Og jeg synes egentlig selv, at synergien mellem Skarner, Morganaen og Caitlyn på samme tid er rimelig god. Fordi at hvis det er, at Cesar kan få lov til at komme ind også og få lavet sin impale og få trukket Drakes væk, eller ud eller tilbage, i forhold til eksempelvis Spell Shield eventuelt, ja, for at være sikker på, at sådan en som Best Tactics, a.k.a. Positive Vibes, ikke kan komme ind og få skubbet ham væk, så vil sige, det vil umiddelbart være den nemmeste lane at komme ind i som udgangspunkt. Selvom selvfølgelig har Room Prison for Ryze, men det er jo været noget, der minder om 1-1,5 sekund snare, og that's pretty much it. Så det er lidt nemmere at sætte op i botlane. Og toppen, ja, det bliver højst sandsynligt en farmfest, kunne jeg mistænke. Højst sandsynligt. Altså, selv vi har det ganske udmærket i det her matchup, kunne jeg forestille mig, men ja, jeg tror, det burde blive en svær lane for Drakes og Tactics. Jeg kunne forestille mig, at den falder ud forholdsvis hårdt til fordel for både Menjai og Rolighed. Men jeg glæder mig til at se, hvad Rolighed han kan fornemme, eller hvad han kan udrette på de her supports. Meget fint. Fordi at han har været den her, altså, som du selv siger, support type jungle life, som sådan har det ikke rigtig noget med hinanden at gøre. Mm. Men jeg har hørt ret meget godt om ham på support. Ja. Så nu må vi prøve at se. Jamen, jeg har det også sådan lidt, jeg er lidt spændt på at se, fordi botlane generelt, som den ser ud, også i forhold til spillerne, vil jeg helt klart give til SuperNova. Altså, ja, hvis vi bare siger, altså botlane matchup i sig selv, og i forhold til deres synergi. Ja, det vil jeg. Fordi at sådan en som Best Tactics og Drakes har meget mere synergi, som de har fået mulighed for at spille meget mere sammen, også i forhold til LCD-kampene. Hvor man siger, Rolighed, han er på et nyt spot, han har været med på holdet, og kender selvfølgelig til kommunikationen og videre, men har stadig været i jungle. Så under alle omstændigheder er det stadigvæk, forstå mig ret, et nyt spot for ham at komme ned i botlane. Ja. Så sådan rent teoretisk set, så vil jeg helt klart give ind til SuperNova. Og det er så der, hvor jeg håber at se, at Cesar kommer ind og laver en masse impact, fordi at det, som Caitlyn og Morgana kan sætte op til Skarner, eller til Cesar for at komme ind og få en impact, er rigtig stor. Mm. Specielt hvis det er, at binden kommer ind, eller at trappen kommer ind, og man kan lave den her chain. Det giver nogle rigtig store muligheder for Cesar at komme ind og lave en ravage imod SuperNova. Helt sikkert. Og især også fordi, at Skarner er den her, hvad hedder det, early game champion, som kan komme ind og lave de her, skabe de her gang. Også at vi ser, jeg tror ikke, vi ser så forfærdeligt meget action omkring midtlanen. Især ikke, fordi jeg kunne forestille mig, de gerne vil spille omkring den her botlane, bestående af både Caitlyn og Kai'Sa. Jeg prøver simpelthen ikke at få dem skubbet foran den anden laner. Men altså, dermed ikke sagt, at vi selvfølgelig ikke ser gangs på midtlanen, selvfølgelig gør vi det. Men jeg kunne forestille mig, at det primære pressure for begge teams kommer til at være omkring den her botside. Ja, det tror jeg også. Og så kunne jeg faktisk godt mistænke, at vi faktisk kommer til at se dumme Banita lægge noget pressure på toplinjen til gengæld. Ja. Selvfølgelig, countergag er altid en god ting. Det er en rigtig god strategi også. Men jeg kunne faktisk godt mistænke lidt, at han kommer til at lægge noget pressure på toplinjen, netop i forhold til hans ultimate, og ligesom kunne få absorbet de her mere defensive stats. Hvor man siger, Cyan vil jo nærmest blive et paper kill, mere eller mindre, kan man næsten sige. Hvor at sådan en som Telvik har vi jo set flere gange også, hvis han ligesom får lov til at komme i gang, så kan han også godt finde ud af snowball og få rigtig meget influence på spillet i sig selv. Og med sådan en som Gnar, så er der nogle muligheder, vil jeg sige. Og det vil helt klart åbne op for noget også i forhold til, når vi netop kender Kai'Sa, når hun har de engage-muligheder, eller engage-mechanics, som hun har. Vil Galio, altså Heroes Entrance, hjælpe hende, når det er, hun går ind. Alistar vil kunne komme med ind og follow op også. Altså det er meget sådan i hovedet, altså at alle skal helt ind på én gang nærmest. Og der vil de have sådan en, som Telvik med op, vil ikke være en dum idé heller. Nej, de har, altså det er to, det er i hvert fald både SuperNova's kamp er meget in your face. De vil rigtig, rigtig gerne fight. Der er ikke så meget disengage baseret på dem. Men ja, de vil rigtig, rigtig gerne fight. Hvor er, hvis jeg kunne forestille mig, hvis SuperNova, eller også hvis Singularity, modstår den her første wave af engagement. Og hvis det er, at Drakes ikke kommer ordentligt ind, eller får det, den her mængde af beskyttelse, han gerne vil for både Vivi og for Tactics, så bliver han lukket ned relativt hurtigt, både af den her Morgana, den her Caitlyn, den her Skarner, den her Ryze. Det er alle sammen næsten point and click. Så snart der lander et CC, så følger de alle sammen på, og så er det CC-train, du ikke kommer ud af, før du er død i hvert fald. Så nej, lige præcis. Hvis Singularity kan formå at overleve det her første primære engage fra SuperNova, så tror jeg, at det ser rigtig, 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 rigtig svært ud for SuperNova, eller nej. Ja. Nej, men jeg er helt enig med dig. Altså, fordi det er netop den der, det der virkelig hard engage-comp, de har. Og hvis den ikke når at
træde i kraft, når det er, at de laver altså deres engage. Altså, så er det jo, så kan man sige, så er det jo Singularity's tur lige pludselig jo. Og man kan sige, at sådan en som Organa i forhold til Spell Shield kan jo negate rigtig meget ud fra det target, det nu engang kommer på, og hvem det er, SuperNova vælger at prioritere. Så det kunne godt gå ind og have en kæmpe indflydelse på, hvad og hvordan og hvorledes. Hvis vi kigger, hvis vi kigger på de to kamps, hvem vil du umiddelbart sige har vundet draft phase? Jamen det er jo egentlig faktisk, jeg synes faktisk, at begge to står super skarpt, faktisk. Mm. Jeg synes egentlig, de følte sig rimelig godt. Altså early game wise vil jeg sige, der synes jeg faktisk, at botlanen ved Singularity står rimelig godt. Men ellers så, ja, vi er in-game. Jeg synes faktisk, early game i forhold til de muligheder, som de har, i både forhold til Skarneren, Morganaen og Caitlyn, står rigtig stærkt. Så umiddelbart early vil jeg jo sige, at det umiddelbart står til fordel for Singularity. Ja. Men der synes jeg faktisk, begge hold har fået nogle ganske, ganske udmærkede drafts, begge to. Jeg synes faktisk, de står super skarpt, og det er to forskellige. Men man kan sige, at hvis SuperNova får lov til at eksekvere den ordentligt, i forhold til det, som vi nævnte før med deres kompositioner, det her fulde, nærmest femmands in-your-face engage, altså så går det stærkt, fordi ja. der er virkelig meget damage, og der er virkelig, virkelig meget CC. Sasser skal passe på, han ikke overextender her, fordi hvis han går i brusen, så kunne det godt gå hen og blive fungeret. Flash? Ja. Flash for Sasser nede? Ja. Og meget aggressivt. Meget. Alt for aggressivt til min stil. Han ved, at de har pressure i botside, men... Men der er ikke rigtig blevet skubbet noget videre i botside, og når normalt, når du har pressure i botside, så kan du ikke forvente, at du har det i topside, fordi hvem skulle komme og hjælpe dig. Ja, præcis. Alt for aggressivt til min stil. Giver det her en stor fordel til SuperNova, at han ikke har det her flash til at starte med, så han kommer ind og både proc hans rip-off, men også proc hans, hvad hedder det? Bindlet fra Igniten kommer hurtigt ind! Flash! Heal! Det første bare, vi når at se! Det bliver turnet her til gengæld. Flash tilbage igen her for rolighed også, og Ignite nede. Ingen sums på Drakes nu. En meget sulten rolighed lige nu. Gerne ned og se, om man kan få binden ind. Connector. Jeg havde overhovedet ikke. Jeg sad og kiggede på Skarner. Eller sad og kiggede på Cesar for at se, hvordan hans jungle pal, eller hvad hans navnet på hans HT var. Og så lige så begynder du at råbe. Og så tænker jeg, hvad foregår der her? Det er virkelig meget action allerede nu her. Men igen, det var også det, vi så. Vi vil gerne se noget early game for Singularity, fordi det er netop nu her, hvor de har mulighed for. Så virkelig, virkelig god start for Singularity. Forbrændt to summoners, eller tre summoners allerede i botside. Svaret igen med to summoners, men alt i alt lidt inden for Singularity, helt klart. Meget, men også det, de når for level 2 først også. De når virkelig at få sat, når pressure i gang hernede. Og ved at have summoners væk fra Drakes, vil også give nogle muligheder for Cesar at få det endnu nemmere ved at komme ind. Sikkert. Helt sikkert. Men igen, de har også mulighed for at zone nu her, med når de har brændt de her første tre summoners. Fordi at de kan ikke... De kan jo aldrig nogensinde komme til at conteste den her wave, hvilket skaber et hurtigt early pressure fra Singularity's botlane. Det fjerner så lidt muligheden for at komme ned og gank fra P eller fra Cesar, men uden flash ville det heller ikke give mening fra ham nu her til at starte med. Nej, men det er rigtigt. Man prøver at se, når lige at suge et tower shot der, rolighed. Ja. Ja, det er meget actionfyldt botlane allerede nu her i hvert fald. Ej, jeg kan godt lide det. Det er fedt at se. Også det, at de rent faktisk får lov til at lave den cheese, som de gør. For det kommer lidt bag på mig, at de ikke helt forventer det fra SuperNova side, fordi vi har jo rent faktisk lige fået et confirm på, at Cesar faktisk vælger at starte topside. Han kunne selvfølgelig have valgt at backer for regionet, men de må også lægge mærke til lidt, at lineups ikke er i lanen. Så hvor er de eventuelt henne? Ja. Ja, det er præcis, at de har muligheden for at presse det igennem. Præcis. Så ja, en lille smule miskommunikation måske fra SuperNova side. Men lad os DK's flotteste kylling på midtlanen. DK's flotteste kylling, ja. Ja, eller høne, eller hvad vi skal kalde den. Den har i hvert fald lyserødt skørt på os. Det er... Du er ualmindelig sexy, Vivi, det må jeg sige. Det er fandme et flot... Der kommer ind her fra et lane gang måske, men de har wards dernede, som de ved. Og den er blevet penge ud, så jeg tror ikke, de har spottet ham endnu. Nej. Men det fjerner altså også muligheden for, at Nidda kan komme ind og gank. Præcis. Og så ser vi TP'et midt, ganske kort, fra Raxxon. Kommer lige en binding connector. God binding der til gengæld for rolighed. Lige for at denied det eventuelle gank, som kunne have kommet ind fra Nidda.
jeg ved ikke, en lille smule forrest fra min side, og det føles en lille smule forrest fra, fra Nidas side. Han har ikke rigtig mulighed for at komme ind, både på grund af den her ward, både i lanen, og han har også mulighed for, eller han kan heller ikke komme ind fra Tribrush, i stedet for at lægge pressure i botlanen, så de ved, hvor du er. Så se om du kan få lavet noget andet på mappet i stedet for, fordi han ved, han kommer ikke ind i botlanen, ikke både en Kator og Morgana. Nej. Nej, men der er også det, at det giver også Cesar nogle mulighed for at ligesom beholde det lead, han har efterhånden. Altså, det er selvfølgelig ikke meget, men altså, jeg skal hurtigt blive til 16, som hurtigt kan blive til 20, så videre, så videre, så videre, så videre. Og Skarne i sig selv er jo relativt effektiv, når vi snakker jungle. Ja, han har jo alle de her små buff points, jo. Ja, så jeg ved ikke helt. Den var jeg ikke helt vild med. Det kan selvfølgelig godt være, der er ikke noget andet bag det, men umiddelbart virker det bare som en fejl, simpelthen fra Nidas side. Mm-hmm. Især fordi, selv hvis han skulle få lov til at komme ind og gank, så har de har stadig Morgana, så spellshield kommer ikke. Sådan er det. Jeg kunne forestille mig, at vi kommer til at se en lille smule mere. Eller ikke en lille smule, jeg forestille mig, at vi kommer til at se en netter, der bare begynder at farme lidt op igen. Måske lægger noget pressure op i topside. Jeg tænker også umiddelbart for de pings, vi så, fordi et er selvfølgelig, at han også har brug for lige at catch up. Nu er det ikke, fordi der er en stor difference med på 4CS, godt nok i forhold til jungling. Ja. Men ellers, så, som vi så på pings, så er der måske begyndt at lage en prioritering på midlane, hvor vi ser, at Nidda kommer ind stille og roligt. Gachi kommer ind, taunten connector til gengæld her på Raxxon. Står ikke så stærkt lige nu, faktisk. Til gengæld kommer der en lille Cesar flyvende fra bagsiden her. Ender med at faktisk få et flash her på Nidda. For faktisk et rimelig godt counter gank ind. Synes jeg, og ligesom får denied det her, og ender også med, at Raxxon ikke bruger nogen summoners ved siden af. Super, super tålmodigt spillet fra Raxxon. Virkelig, virkelig lækkert, fordi han ved, at han har backup fra, hvad hedder han, fra Cesar lige ved siden af. Mm-hmm. Så det ender med at blive et... det bliver et win for Singularity til side. Mm-hmm. Også at han prøver at fortsætte play i midlane, uden rigtig at vide, hvor Cesar er. Ja, fordi man når lige at spotte ham på den ward, der rent faktisk ligger ved midlane-brushen dernede. Men det er lidt ligesom om, at de vi er enige om, okay, lad os prøve at give det et skudagtigt, lad os prøve, for jeg tror faktisk godt, vi kan. Og så ligesom, der kommer et kæmpe burst, og, hvor man bare siger, okay, tak for kaffe, jeg smutter igen. Vi ses om små 20 minutter måske. Især også, fordi han vælger, altså han er selvfølgelig også level bagud med det her, men jeg kan godt lide super hurtigt kald fra Raxxon. Og så er jeg hurtigt ude, så udmærket forsøg fra SuperNova side, men ganske udmærket svar tilbage igen. Mm-hmm. Noget af apropos, noget af det, vi også snakker rigtig meget om tidligere, Xavier, det er også det her med at få abusive folk, der ikke har nogen summoners osv. Ja. Skarner, som vi alle sammen ved, kan have rigtig, rigtig meget presence early game i forhold til hans E, og så er det, man kan komme ind og få stunnen ind, og så med den synergi, der ligger i forhold til Singularity's botlane. Vi har faktisk ikke set ham være dernede endnu, Cesar, og det ender faktisk med både Drakes og Best Tactics, aka Personal Vibes, faktisk skal få begge deres sums op igen. Det kan jeg egentlig godt forstå lidt fra Cesar, fordi han ikke rigtig haft mulighed for at komme ind. Han havde før, der havde han ikke flash, han brugte flash lidt smule før, det vil sige, han havde et lille bitte vindue, hvor han selv havde flash, hvor de ikke har flash, men for det meste af tiden, så har Singularity... Oi. En Cesar på vej ud igen. Så har Singularity jo haft mest pressure dernede, hvor de simpelthen har været under tower det meste af tid. Ja, Cesar skal passe på. Ja, det kunne godt være en død skorpion. Koster flashen. Ja. Lidt uheldigt fra hvad hedder det, at Nidda ikke får poppet den her blast code lige før, hvor Cesar ikke får lov til at komme ud med den. Det bliver nødt til at brænde flashen alligevel. Og det er meget aggressivt af ham, fordi han er jo godt klar over, at Vivi står derinde, han har lige stået med ham og blevet tårnet, og han ved også godt, at Nidda er i gang med at tage red, og alligevel vælger han at gå ind, trods det, at vi faktisk også bliver informeret om, hvorvidt Best Tactics faktisk også er væk fra lænen, og bliver faktisk ved med at gå ind. Ja, det er meget aggressivt, den lænen. Meget. Det minder mig en lille smule om det, hvad Arnes han lavede i Copenhagen Games i spillet mod GG eSport. Ja, på TF'en. Lige præcis. Pain damage der for Vivi til gengæld. Bup, spell shield til gengæld, udmærket. Combo når ikke helt at connect til gengæld på rolighed. Vi ender faktisk med at turn og flash ignite her. Og ulten ender faktisk med at connect, og vi får faktisk et first blood nu her til Singularity. Heroes entrance ind her efterfølgende. Får et enmands knock op her til gengæld på Cesar, og får trykket sig tilbage igen. Et kill. Igen, det undrer mig en lille smule, at Singularity, eller at SuperNova vælger at fokusere på botlanen igen. Fordi at Trundle eller Nidda har ikke rigtig noget... Han har ikke noget hard stasis, han har ikke noget stun, han har ikke noget... noget af den stil. Rolighed. Rolig rød!
Nå, faktisk er død til tower shotet og kill går til Drakes. Impale er ikke helt nok. Vi bliver trykket ud. Kommer tilbage igen. Men ja, stadigvæk. Super lækker piller fra Nitta. Det så lidt, det var lidt en underlig interaction. Men men det super lækker måde at blokere den af på fra Nitta side. Men igen, det undrer mig, at SuperNova vælger at spille omkring den her botlane, når du spiller som en Trundle fra Nitta, fordi at du kommer ikke ind. Du har Black Shield fra rolighed, som sikrer, at du ikke kan komme ind hverken med alle star, det vil sige Tactics, kan ikke komme ind med sin stuns eller sin knock-ups. Så hele ganget bliver bare thwartet, og fordi Drake ikke er med hjem, så vælger de bare at turn på dem bagefter, vælger så ind og ud i et first blood, og ultimativt en sejr fra Singularity. Mm. Jamen jeg tænker også, sådan, som altså, vi ganske kort, det er i forhold til toplænen, hvor jeg faktisk ville have hvis jeg har stået i en lille situation, måske lagt det pressure derop, netop fordi, at hans ult fungerer, som den gør, altså subjugate, med at han netop får taget de her meget defensive stats væk, ikke? Ja. Og det er ligesom at kunne få sat Telvik i gang, tror jeg personligt kunne være til stor fordel for SuperNova. Netop fordi de har det her all-in setup. Ja. Ja, det er eller fokusere på midtlanen, se om du vil få lavet noget der, fordi selvom det måske ikke er super optimalt, så må man jo prøve på det, fordi at når du ved, at du ikke kan komme ind i botlane på grund af de her, på grund af alle de her, den her mængde af CC og blokader fra CC, der er kommet ind fra rolighed og rækkevind fra mentor, så se dig simpelthen ikke komme ind andre steder end det. Mm-hmm. Ja, men det er rigtigt. Man kan sige, han har jo så været på midtlænden en gang, ikke? Hvor man kan sige, at sådan ligesom som Rune eller Rune Prison kommer ind, og hvis han så kan komme ind og få lagt en rigtig god piller, så vil jeg så også sige, at så bliver det også svært for Raxxon. Han ligger så godt nok stadig med sin flash, men alligevel, det vil i hvert fald åbne op for nogle muligheder der også. For sådan en som Zimiko får lov til at snowball lidt, også på grund af hans global pressure igennem hans serious entrance, kunne ende med at have en devastating effekt over for Singularity. Jo, du har fuldstændig ret. Han det er måske ikke super nemt, men se om man kan få de her, smid en enkelt eller to wards. Lidt ærgerligt. Black. Okay. Men vi ser også, at han går sådan rimelig hårdt som udgangspunkt her til Black Cleaveren. Har fået Page nærmere også. Ja. Men ja, altså... Jeg er ikke helt vildt. Spell Shield. Find den connector. Der er en Cæsar også. Det er spørgsmålet her, om vi kommer til at se Cæsar rent faktisk vælge at blive hernede. Jeg håber at måske kunne få first her i botlane, vil ikke være tosset. Og så måske eventuelt se det sædvanlige rotate. Nitta er også på vej ned nemlig. Og Raxxon er også på vej ned. Han har stadigvæk sit ult. Raxxon er foran. Impalen kommer ind her. Combo TP'en også i baggrunden. Heroes entrance her efterfølgende. En mand knock-up. Rolighed. En meget død mand. Efterfølgende også Cæsar må lade livet. To kills som udgangspunkt her indtil videre til SuperNova. Ace in the hole, får ikke lov til at connect. Vivi hurtigt indenfor, han er for blokeret. Rimelig meget defense fra SuperNova side af. Yeah. Og det er, at vi endelig ser, at de får samlet sig sammen. Det undrer mig lidt, at de vælger at tage den fight. Rimelig aggressivt, synes jeg i sig selv. Det er lige prøv at se, jeg sidder lige og kigger på replayen. Især at, at Cæsar vælger at trække Nitta ind, hvilket... For mit vedkommende er en fight at se derfra. Nitta kan altid trykke R og få en masse tanky stats. Prøv at se måske, om man kan få fat i nogle andre targets. Især om man har stadig ikke sidder med sit flash available. Og Vivi har masser af range ind fra midtlane. Det vil sige, at de kan holde lynhurtigt transition 5 mand. De har ikke set... Eller både Telvi og Linups har TP op fra topside. Så det kan lynhurtigt blive en 5-5. Og de ved, at det var det, vi snakkede om i øtegamet. Eller i låningsfilen. De har... Det er farligt, det der rolighed. Shieldet er væk. Det kunne godt gå hen og blive et relativt easy kill, vil jeg næsten våge den påstand her. Så gør jeg måske et dobbelt kill til SuperNova. Ja. Ja. Det er meget aggressivt. Ja. Meget aggressivt at gå op og prøve at se, om han kan clear den der tri-brush. Ja, men også den måde, han går ind på hans vinkel til tri-brushen, er måske heller ikke helt... Så spiff. Det er ikke, det er ikke super heldig. Det er den ikke. Det er en meget aggressiv vinkel, han står i. Han vælger at trække Trundle på Nitta ind. Og det var det, vi snakkede om. Det her med, at de har super meget global potential og super meget engage potential. Og
de står jo ikke super heldige, fordi de står tre mand dernede og kan blive engaged på, og Manager er nødt til at bruge nogle af sine spells på at disengage, og rolighed er også nødt til at parre 300 eller 400 HP, da det er virkelig, han kommer ind. Mm-hmm. Så i min bog, der er det en fejl fra Singularity, at de vælger at tage den her fejl. Mhm. Elder Drake, startet op. Eller undskyld, ikke Elder Drake, hvad snakker jeg om? En Feral Drake. Meget, meget early Elder Drake. Hvad er det? Lonely Dragon Dance dernede til gengæld. Så han prøver at se, prøver de at holde Nita ude her. Så han prøver at se, den kravler ind og får resettet lidt nu her. Og danse lidt frem og tilbage også, og se om de kan få secured den her Scuttle Crab. Jeg håber, man kan få det her Vision og Movement Speed Increase. Finding connected endnu en gang her på Vivi. Taunten er brugt. Det skal vi tilbage. Flashen kommer ind her til gengæld. Cesar ender med at prøve at flash sig selv i safety, og simpelthen ikke hurtigt nok. Og ulten kommer også ind her og connecter fra Drakes. Og ender også som udgangspunkt med næsten at blive et kill her på Manjai. For kommer væk med livet i behold, og vi ser en Infernal Drake gå til Supernova. Uha. Ja, de har Singularity har lige taget en fight, som ikke faldt ud i deres favør. Og hvad skal man så gøre? Jamen, så tager man bare en fight med, fordi at det må være. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal. Jeg synes ikke, at det var det rigtige kort at lave i den der situation. Især ikke fordi, at de står rigtig, rigtig dårligt. Drakes har mulighed for at flank på Manjai og rolighed, og Manjai er zonet væk fra indgangen, det vil sige, de kan nemt blive kollapset på, især fordi rolighed ikke har taget noget flash på det tidspunkt. Mm-hmm. Så uheldig fight for mig at se, som Singularity tager. Jamen også, ikke... det er sådan noget som Supernova. De står i en situation, hvor netop hvis det er, de får det lead nu her, som de vel er mærke og gang i, så bliver de altså næsten umulige at få slået ordentligt, altså slået ihjel, når de begynder at transition ind i vores mid-late game. Fordi det er netop det, de gerne vil. Ja, og især fordi, hvis det er, at Singular, eller hvis det er, at Supernova kommer foran, jamen så det her engage, som vi snakkede om i loading screen, det bliver nemlig så stærkt, at Singularity kan ikke overleve det. Mm. Og hvis de ikke kan overleve det her primære engage, der kommer ind fra både Drakes og Vivian, så kan de godt gå hen og kigge på allerede nu en 1-0 til Supernova. Hvis det fortsætter, som det gør nu, så er det ikke helt utænkeligt i hvert fald. Nej. Altså, der står på nuværende tidspunkt 5-1, altså gold-wise lead, der har de jo så 1K. Men de har altså også en funnel dragon ved siden af, vi er altså kun 17 minutter in-game lige nu. Og jeg synes faktisk, deres pressure generelt og rotations ligger faktisk on point som udgangspunkt. Men igen, det er jo også relativt, eller det er ikke nemt, men det er jo også, det gør det nemlig nemmere for Supernova. Kommer der en slot ind her til gengæld? En Drakes, der vælger måske at gå lige langt nok frem, selvom de rent faktisk har vision i Tri-Brush. Men simpelthen ikke hurtigt nok ude. Jamen, jeg ved ikke. Nej. Det har du fuldstændig ret i. Jeg kan som sådan så godt se, hvorfor de gerne vil derop. Mm-hmm. Men når Drakes ikke har supporten fra Best Tactics, så er det måske lidt uheldigt at stå der. Ja, fordi der er ikke rigtig noget utility, altså solo. Nej. Altså til at komme væk. Hun har rigtig meget engage, men hun har ikke rigtig noget disengage. Nej. Det, så uden en Evolved E på Drakes eller på Kaisa, jamen så har du ikke den der invisibility, som den også tilbyder. Så... Nej, især ikke fordi, at hvad hedder han, Cesar har jo både sit Predator og sit Ulf. Mm-hmm. Selvom du ikke til sidestep, så kan du altså ikke sidestep en skarne ulv, desværre. Point and click, I got you. Det var lige præcis. Men ellers så, ja, vi ser til gengæld det sædvanlige lane swap på toplanen. Og så ser vi, ja, igen, jeg er faktisk spændt på at se, om vi så rent faktisk kommer til at se Cesar komme herop nu her, og begynde at lægge pressure på det, efter de har lane swappet. Fordi jeg mener bestemt, at de kan lave noget magi sammen, de tre, i forhold til det setup, de tilbyder hinanden. Helt sikkert. Helt sikkert. Men Harold, så er jo til muligvis at gå ned til Supernova. Ja, jeg tror Singularity vælger ikke at contesten, fordi de ved godt, at de ikke kan. Mm. Men igen, jeg vil måske gerne have set fra Cesars side. Det er også det, vi har snakket om så rigtig mange gange i LCD. Hvis det er, at det andet hold, det har en, de har en global, eller de har et global ult eller et eller andet. Hvordan denier man sig det? Adgang til teamfights. Det ganker man, og slår man ihjel, eller til at bruge det, eller... Man fjerner det simpelthen bare. Kom op der. Rimelig safe. Et Morgana
Binding Mist til gengæld. Men er spell shield til at deny? Jo, ja, det ved jeg ikke helt. Jeg ved ikke helt, hvad taktik truppede på der. Jamen, det var lidt det samme som det, vi så i botlane, mere eller mindre. Det samme forsøg igen. Lige præcis, og det giver jo i og for sig, så det er jo et udmærket forsøg at prøve på det. Men når du både har den her Kale og Morgana. Wow! Night! så synes jeg for mit vedkommende ikke, at det giver mening for ham at gank, fordi han kommer aldrig nogensinde til at komme ind. Der skal man blive lidt stærkere. Baron er kommet op til gengæld. Vision er så småt begyndt at rotere også lidt på mappet, i forhold til at være opmærksom på, hvad der potentielt skulle ske ind i det her beloved pit. Og igen så er det SuperNova, der ligger ud med primært, eller med det stærkeste Vision op på topside, fordi at netop de har de her lead på godt og vel 1000, så de ved godt, at de kan skubbe det en lille bitte smule. Og de kan godt skubbe lidt, de kan godt tillade sig at skubbe en lille smule frem. Rolighed, de kan godt gå ind og blive kort igen, så længe masser der. Godt spil, Shield der til gengæld. Åh, Drake tog den på killerlisten, den kom ind i Heroes Entrance. TP efterfølgende. En meget low Drake, eller med ham at dø til igniten. Og Rolighed. Super, super nice spillet fra Singularity. Åh, det er flash engage til gengæld. Og lige igniten for at få afgjort det med, ja. Hurtigt på tasterne der til gengæld best tactics. Spørgsmålet er, om han får lov til at bruge Blastcone til at komme ud igen. Et flash her, Room Prison. Flash efterfølgende her også fra Nita. I håb om at få lov til at slippe væk. Slå en nøjke ramme. De vælger ikke at chase på tactics. Ja, det kan godt være, at det er mig, der... Det havde jeg måske valgt at gøre, i stedet for at prøve at komme ind på den her... på den her trundle her. Især fordi at... Eller især på grund af trundle har bedre mobility, men han står af hans piller. Mm-hmm. Men igen, super super lækkert spillet fra Singularity. Super nice kald, eller super nice fra Cesar. At de bruger af rolighed en lille smule som bait. Ja. Fordi de ved, at Drake måske gerne vil slås lidt. Og så har de ikke vision. De ved, at de ikke har vision på grund af den her pengeord, der er heroppe. Så super nice spillet fra Singularity. Mhm. Og vi har på noget tidspunkt én Cloud Drake på Singularity side. Er der faktisk kommet én mere nu? Kunne ikke være helt tosset. 2% movement speed. 4 out of combat. Den bliver triplet. En mere vil måske heller ikke være helt tosset. Eller hvad tænker du? Ej, jeg tænker umiddelbart, at det vil de gerne have. Men altså, ja, igen. Drake er jo bare... Det vil man altid gerne have. Hvem vil ikke gerne have en Drake? Altså man kan sige, i forhold til Elder Draken også, med de buff den giver, ja, med antallet Drakes du har, vil måske heller ikke være helt tosset. Ej nej, det vil de kunne forestille mig, det vil de rigtig gerne have. Men i sig selv, de kan jo ikke rigtig begynde at sætte job omkring botlane. De kan ikke begynde at komme lidt mere end måske 1-2 members til et potentielt Drake play, fordi så altså, opgiver de nemlig den her vision op omkring topside, og de opgiver alt det her pressure, de har heroppe. Mhm. Ja, det kunne potentielt vis gå hen og koste med Nash, eventuelt. Ja. En Cesar er lidt i problemer, ender måske rent faktisk om at brænde en flash for at komme væk. Binding connector heller ikke her for rolighed. Jeg kunne forestille mig, at Singularity prøver at se, om de kan få et eller andet ud af det her. Kunne det tænkes, der kommer en Realm Warp nu her? En pæle i baggrunden her, River her, for til gengæld lige trukket den kære Nita tilbage, og en Chill Smite på Drakes. Og så kommer der en Sion. Lineups lidt for sent til festen, men er der for en hold? En lille smule splittet Singularity team. Mm-hmm. Ganske udmærket fra SuperNova. Super godt spillet det her med, at de får lukket begge muligheder. Spell shield. Nu igen. Og meget, meget aggressiv Cesar. Altså, jeg kan godt lide det. Fordi jeg ved, at en som Cesar, han kan godt tillade sig at gøre det. Men det er bare synd at se, at han så ikke når rigtigt at få noget ud af det som sådan. Ja. Ligesom vi så, da han prøvede ved den her koncept omkring Red buff, for eksempel early. Og han ender med at gå ind alene. Når ud, ja. Men altså, ja, hvor det er lidt ærgerligt, at man ikke rigtig ser. Altså, han får ikke den her follow-up med. Han får ikke mulighed for at få hjælpen inden. Altså, det sker på nogle lidt dårlige tidspunkter. For jeg synes helt klart, at han er en af de spillere, som rent faktisk virkelig kan tillade sig at gøre det. Fordi han har virkelig meget erfaring. Altså, han er en virkelig dygtig jungler. Ja, men...
ganske mærke spillet for SuperNova, det her med, at de, får, at de både får drager, der kommer helt væk igen. Jeg kunne godt tænke mig at have set måske lidt mere aggressivitet fra Singularity. Og, fordi det er en meget splittet fight. En helt vildt splittet fight. Ja. Det her med, at de er to mand botside, de er to mand inde omkring blue buff, og så er der en mand omkring midlane, som ikke helt ved, hvad de gør. Så i stedet for måske at prøve at se, om de kan force en fight på hele linjen, men prøv at se, om de kan force en fight på to af de fem members, der står lidt for langt fra dem. For eksempel sådan nogen som, jeg tror, det var Drakes og Telvi, der var der med. Eller så var det Vivi og Telvi, der var med. Jeg kan ikke helt huske det. Men måske at se, om man kan force et eller andet. Så det falder ud til Singularity, for der kunne jeg godt tænke mig at se i hvert fald. Jamen også det, og så også den Drake, der vi snakker om, som Singularity eventuelt kunne have fået rigtig stor glæde af, den der fik SuperNova nå til at secure. Ja. Så, og efterhånden, som spillet også har været i gang, der synes jeg også, altså et af, som vi ser igen nu her, at der er den her Baron Dance, er der i forhold til Vision Controllen og sådan noget. Men jeg synes faktisk, SuperNova har været godt ude. Altså de har virkelig fået lagt et solidt fundament for den her control omkring den her Baron Nashor Pit. Ja. De er ligesom dem, der er først ude for det meste, synes jeg. Men det er også lidt det, deres komposition også ligger op til. For det er lidt, altså alle kan følge med alle her. Men til gengæld i baggrunden ser vi til gengæld Heroes Entrancen kommer ind nu her til gengæld. En knock-up her på Manjai. Eller ja, Manjai i rolighed. Et tremands taunt og en ignite. Meget brændende sejren. Double killet til Drakes på Kaiser. Og en potentiel Baron Nashor nu her, der går til SuperNova. Meget damage her til gengæld. Puha fra Manjai. Ja, Vicky har meget HP, men han har ikke rigtig nogen resistances udover Magic Resist på sine boots. Fine connect. Relativt gratis Baron, det får jeg kunne forestille mig, at der ikke rigtig nogen, der kommer ind af contesten. Ace in the hole, Fine kommer ind. Baron Nashor, secured til SuperNova. De får rimelig meget lige nu, men de har også et solid lead. Og de får roteret sammen som en enhed. Og hvis det endelig ikke er, de er det, så er de mulighed for at folde op sammen alligevel, på grund af blandt andet Heroes Entrance eksempelvis. Jeg ved ikke helt. Jeg synes, det er ret aggressivt stående fra, eller det er en aggressiv måde at stå på fra Singularity side. De ved, at de har, at SuperNova gerne vil have det her. Okay, hurtigt på aftrækker nemlig Real Warpen tilbage. Det er ellers et super lækkert flank her fra Talvik. Det kunne ikke rigtig execute, desværre. Nej. Meget aggressivt stod der fra Singularity. De ved, at SuperNova gerne vil spille omkring de her engages, hvor de rigtig kan få lov til at enten flanke eller komme ind fra siden. Og det bliver simpelthen ikke respekteret fra Singularity. Pilleren, Taunten kommer ind her. En Sion, der prøver at nå ud igen her. Unstoppable. Turret secured. Tier 2 tager også nede nu her. Første sted i midlane. Jeg havde et ganske udmærket spillerunde herfra fra Suono, var relativt clean. Men jeg synes simpelthen bare, at grunden til, at SuperNova får alle de her gode fights fra dem selv, det er simpelthen en mangel af... Ikke en mangel, men... Lidt af Singularity lidt falder fra hinanden. Ja. De respekterer ikke SuperNovas kamp, eller teamkamp. Jeg tror, jeg har set ham ult to eller tre gange, hvor de to eller tre gange, der har han ultet, der har han holdt ud midt af Trundle igen. Ulten, så gengæld bliver han brugt nu her fra Best Tactics, Unbreakable Will. Den er ikke en mulighed på nuværende tidspunkt. Godt tænkes, at de måske søger lidt en fight. Cesar her prøver at se, om de måske fringer det her i. Den her tørnet her, en pæl, står stille her. Og imens vi ser, at, hvad hedder han så, lineup står i midten af det hele, og ender faktisk med at blive totalt destrueret imellem de her fire SuperNova-members og en Heroes Entrance, som også kommer ind. Der er ikke så meget, de kan gøre på nuværende tidspunkt, Singularity. Meget splittet og super meget damage her. Drakes kommer også ind her, og også allerede nu på et rampage med et solidt 7-2-4. Ja. 28 minutter inden game. Ganske udmærket spillet. Især super nice flank fra Telvi, der kommer til at zone både Rolighed, Manjai, og jeg tror også, at det var Vaxxer. Alle de her tre damage dealers, der bliver zonet af den her ene nar. Super lækkert spillet fra SuperNova. Og så ser vi TP'en også. Kom ind for Vivi. Måske et potentielt try to end the game. De har i hvert fald en god minion med sig. Eller en god klump minions. Og de sidder stadig med deres Baron buff. Og har mulighed for at få zonet af rigtig pænt her. Og så se... Ja, okay. Totalt smeltet rolighed her fra Vivi. Et rimelig... Jeg ved ikke, om jeg kan tælle mig at sige one-sided. Det lyder så groft, men...
meget overbevisende game, vil jeg sige, i forhold til deres setup her fra SuperNova. Helt enig. Ja, jamen det, der er ikke så meget at sige. Jeg kunne SuperNova spillede rigtig, rigtig fint omkring, hvad de skulle gøre for at vinde. Og det er derfor, de vinder. Og Singularity, ja, jo, selvfølgelig, de har sat sig med, som er jo, så han er selvfølgelig en ny spiller, og mulighed på en ny rolle. Jeg synes egentlig, han gjorde det ganske udmærket efter den nye rolle. Og Cesar har også spillet ganske, ganske udmærket. Mm. De skal selvfølgelig have lidt tid til lige at komme sig om på det her roster change. Selvfølgelig. Men jeg kunne godt have tænkt mig at set noget andet fra Singularity. Jeg kunne godt tænke mig at have set det, som vi måske så omkring Copenhagen Games. Et relativt clean games, relativt. Mm. Hvor man ser, at de spiller til deres win conditions, og at de gerne vil udfordre, især nu her som Raxxon, hvor man ser ham på Ryze, og Ryze vil altid have priority over for andre midlaners, for det meste i en split på situation. Og SuperNova, eller undskyld, Singularity, vælger alligevel at blive og force de her næsten teamfights, som de stort set altid vil komme til at tabe, især fordi, at SuperNova gerne vil spille omkring de her teamfights, og det her engage, som deres kamp giver dem. Så jeg kunne godt tænke mig at se et anderledes Singularity hold i næste game, men jeg kan ellers rigtig godt, lide SuperNova spillestil, og det virker for dem lige nu her. Ja, men jeg synes også, de gjorde det super godt. Altså igen, som du også selv påpeger. Altså et er selvfølgelig Singularity, de har i teorien en ny spiller, men en spiller, som til gengæld også har fået flyttet spot, ikke, fra jungle og til support-rollen. Og det giver jo selvfølgelig også et handicap til et vist extent, selvfølgelig. Det er klart. Men ellers så synes jeg faktisk, at de faktisk gjorde det godt, taget alle i betragtning, for det er helt klart et handicap, som man vil kunne mærke, når vi sidder på det niveau, som vi endnu engang gør. Ja. Hvor vi ser sådan noget som SuperNova, jamen det er jo det faste samme roster, som vi har set i lang tid, og som virkelig bare ved, hvordan tingene ligesom skal spille an. De har altså god kommunikation og så videre, ikke? Hvor der måske kan risikere at være lidt miscommunication eller misforståelse eller sådan noget for Singularity side af, og det bliver man jo også nødt til ligesom at tage med i sine tanker, selvfølgelig. Lige præcis. Og jeg kunne forestille mig, at vi får nok ikke lov til at få den her Galio igen, især fordi, at han har spillet Galio rigtig, rigtig meget. Den måde, hvorpå de utiliser, det er helt magnifikt. Og jeg kunne ikke forestille mig, at vi kommer til, hvordan kommer igen Peggy Banfase igen. Nej, fordi altså, ud fra i hvert fald tournament statistic-wise, så har han 100% winrate på sin Galio på nuværende tidspunkt, og han har faktisk, ud af de tre games, hvis vi tæller gamet med, vi lige har set nu her med, så har han faktisk kun to deaths overall på hans Galio med en solid, jeg vil sige, noget, der minder om, ja, hvad har vi, 3 gange 3, det er 3, 6, ja, solid 3, okay, det er faktisk lidt sjovt. Han har faktisk nøjagtigt mere eller mindre samme stats, som han har haft i alle andre games. Det første 3-1-6, andet game 3-1-5, og nu 3-0-8. Så altså, rent spredsigt, så bliver den faktisk kun bedre og bedre. Lige præcis. Så jeg tænker heller ikke, at det er en champion, der muligvis får lov til at slippe igennem en gang til. Jamen jeg tænker, skal vi ikke tage en lille pause lige hurtigt, så kunne jeg forestille mig, at vi er tilbage omkring 1955, tror jeg i hvert fald. Mere eller mindre. Sådan lige plus minus, lige der omkring. Små 5 minutter, og så er vi tilbage igen med vores andet game. Så, men ja. Ellers så synes jeg faktisk, et vellykket første game. Så ja. Så vi ses om små 5 minutter, og selvfølgelig også til alle andre, der ser med. Tak fordi I ser med. Vi ses om 5 minutters tid.
Velkommen tilbage alle sammen. Andet game skal vi se i gang med nu her. Singularity imod SuperNova, og Beloved Xavier er med på banen til at medkommentere i aften. Hvad? Hey. God dag, aften, det hele, og til alle andre også. Endnu en, en hæsblæsende første omgang League of Legends, skulle til at sige, LCD. Hvad tænker du lidt omkring vores første game? Uha, jamen jeg tænker en del forskellige ting. Udebart så... Så tænker jeg, at det var et ganske udmærket game fra SuperNovas side. Og hvor Singularity havde nogle bump på vejen. Jeg kunne forestille mig, at det har været, det har været noget at gøre med det her med, at de lige har de her, den her ene nye spiller, som i Sasser på jungle, og rolighed skal lige finde sig til rette i sin rolle som support. Mm. Jeg kunne umiddelbart forestille mig, at det er der, der ligger. Men ellers så kunne jeg også forestille mig, at Singularity kommer måske ikke i den her serie, men jeg kunne forestille mig, at de kommer stærkt igen, når de her to spillere er begyndt så småt at finde sig til rette. Det tror jeg. Eller også. At finde sig til rette, hvor de gerne nu vil være. Ellers ganske udmærket game fra SuperNova. De får en teamkamp og spiller omkring for execute deres win condition, så det ser egentlig bare ganske udmærket. Ja, der er egentlig ikke så meget at sige der. Nej. De fik den egentlig eksekveret rimelig pænt, og fik også, virker også til at være de første, der ligesom måtte starte hunden i forhold til også at få secure vision omkring de forskellige objectives rundt omkring på mappet, både i forhold til Drake, men også Baron, og fik også fingrene i Harold. Ja. Jeg kunne forestille mig, at vi ser en Trundle-ven allerede nu her i respons på Nidas Trundle, som også var ganske solid. Mm. Jeg kunne måske egentlig bedre have lige, eller kunne have set ham på nogle andre champs end Trundle. Mm. Fordi at hans spillestil var ikke helt... Altså, den er jo ganske udmærket, det var slet ikke det. Men de gange, hvor han prøvede at komme ind på botlane, hvor det simpelthen ikke fungerer. Fordi at han spiller den champ, som han gør. Mm. Jeg kunne forestille mig, at vi ser et Galio-ban. Morgana-ban. Egentlig, jeg kunne faktisk give god mening i min bog. Ja. Netop fordi, at jeg synes, altså ud fra omstændighederne, så er det, der reddet rigtig, rigtig, rigtig meget. Flere gange. Ja. For Singularity. Ja, jeg er fuldstændig enig. Og jeg kunne forestille mig, at når Sai vælger at blive bandet igen, det er selvfølgelig også en af Drakes rigtig, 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 rigtig stærke champs at spille på. Mm. Men jeg kunne forestille mig, at det bliver måske Talia fra banden på her fra SuperNova-siden. Jeg vil i hvert fald ikke forestille mig, at den når igennem den her pick-and-ban-fase. Og sidst til banden kunne jeg så forestille mig, at det bliver Swain. Ja. Og fra Singularity side kunne jeg forestille mig, at det bliver Galio. Ja. Simpelthen fordi, at to af de her champs bliver spillet rigtig meget fra henholdsvis Vivi og Raxxon. Mm. Og Svein er for stærk til at komme igennem Pink Man Face. Ja. De bliver skarner. Det vil sige, at enten Talia eller Svein kommer til at være igennem den her første Pink Man Face. Jeg er lidt spændt på at se, hvad den er ude i, fordi Olaf er heller ikke blandet endnu. Han har godt nok fået et lille nerf, godt nok, men stadigvæk. Han er også en champion, som bliver lukket ud nu her. Netop fordi, han er rimelig stærk. Ja.
Så, men det er jo så spørgsmålet, for nu er Galio åben. Og SuperNova skal nu gøre op med sig selv, hvem det er, de rent faktisk vælger at vil fjerne. Både Galio, Talia og Svane er åben. Det vil sige, at de sidder, at de har egentlig Pinsius, Singularity, Strafface ganske udmærket, fordi lige meget, det er lige meget, hvem Singularity tager. Så lader de i hvert fald minimum et eller to stærke picks komme igennem på, over til SuperNova side. Talia. Det vil sige, hvis Raxxon han vælger at fokusere på den her Talia, så har Vivi Singularity åben igen. Mhm. Ja, og det er jo så spørgsmålet, hvad der så kommer til at ske, fordi jeg kunne også sagtens mistænke, jeg skulle lige til at sige det, et botlane secure med Caitlyn, fordi den, hun er stærk, altså ja. Der er egentlig ikke rigtig noget at komme efter der, hun er en god lane, god range, super strong siege, så altså, en god prioritering fra Singularity's side af. Jeg kunne ikke forestille mig, eller jeg kunne godt forestille mig, at Tactics ville prioritere, eller ikke prioritere, men i hvert fald ville spille noget som en allister igen. Mm. Netop fordi du har fået fjernet det her Black Shield fra Botside, så han kan ikke mange af de her engages, som blev denied sidste game. Og det samme fra Nidas Trundles side. Meget af det her engage og meget af det her CC, som bliver lagt over på den, det er lidt irrelevant, nu når den her Morgana var der i sidste game. Jeg tror, det bliver sagt. Jeg håbede også lige et øjeblik. Don't ban Nita. Der bliver hoppet af Nita lige. Men i hvert fald Jhin. Den er jo rimelig solid. Vi har alle sammen set, hvordan han har en impact på gamesen lige nu. Det hedder så jo, at han er the king of the bot lane på nuværende tidspunkt. Efter det var, vi fik vores beloved change til vores Rageblade. Så spændt på at se, om det er en som Drakes, han ligesom kan få tryllet igennem. Men sagtens bliver lukket ind over. Ja. Jeg ville gerne have set hans Nita. Eller Nidas Nita. Men sagt er, at det er bedre pick lige nu her i hvert fald. Med mindre han selvfølgelig spiller som Maxilol på den, så kunne jeg godt forestille mig, at vi kunne have set en lille lig. Mm-hmm. Jeg tænker, at det bliver en jungler login nu her fra Singularity's side, og en midlane login, kunne jeg forestille mig i hvert fald. Mm-hmm. Det bliver Janna support. Egentlig er det rimelig solid, ligger også rimelig godt, også når vi snakker TOIs på den måde, men også bare Janna generelt. Sølvede rigtig meget, og et rimelig stort counter til Zac også i forhold til hendes Wildwind og hendes Monsoon. Især bare til det her hele det her botside. Især bare til hele det her disengage. Ja, lige præcis. Og så ser vi selvfølgelig Talion til Raxxon. Lige præcis. Jeg kunne ikke forestille mig, at jeg tror ikke Tactics vil vælge at tage en Alistar ind i Janna. Men jeg ved ikke helt, hvordan det spiller for mig. Ja, så jeg tænkte noget Karma måske, men Alistar igen ville måske ikke. Altså, en ganske fin champion, der er ikke noget der og giver en solid god frontline. Men jeg havde faktisk tænkt lidt i en Karma eventuelt. Også er blevet spillet rigtig, rigtig, rigtig meget på det sidste. Både på pro-scene, men også Solkyu, hun er jo over det hele rigtig meget, når vi snakker det her competitive play. Både i botlane og midlane. Ja. Jeg synes, at hun piker rigtig meget. Jo, Alistar i sig selv er jo en stærk champion. Jeg kunne bare måske bedre lide et andet pick her. Især på grund af både Talias disengage på hendes E, tror jeg det er, og på Zac's engage. Så det vil sige, at Janna er egentlig et rigtig, rigtig godt svar på både Alistars. Ja. Men ellers, bortset fra det, Talia, Janna, Caitlyn indtil videre på SuperNova, eller undskyld, på Singularity, og så på SuperNova side, der har vi så Jhin, Zac og Alistar. Jeg glæder mig rigtig meget til at se Drakes Jhin, fordi han har haft en virkelig god performance på ham de gange, hvor han endelig har spillet ham. Ja. Så jeg håber virkelig på, at vi kommer til at se nogle wild plays fra hans side af. Altså, sammenlagt set, så har han haft solid 10 kills, 1 death og 18 assists, hvis vi lægger de to previous games, han har haft sammen på hans Jhin. Ud af alt det tid, han har spillet med i LCD. Ja. Jeg ved ikke helt. Det kan selvfølgelig godt være, at der er en tanke bag det. Jeg ville måske, hvis jeg havde været SuperNova, havde måske prioriteret den her Galio over den her Alistar. Det er et spørgsmål. En potentiel placeholder? En placeholder, det burde det være i hvert fald. En potentiel placeholder, ja. Ja. I Heimerdinger. Det kan selvfølgelig også være Heimerdinger net. Det kunne godt, altså jeg får en lille besked her. Det er en Ornn. Okay, selvfølgelig. Yes. En af... En placeholder for Ornn. Ornn er også en super lækker champion. Jo, ganske udmærket. Har det her engage. Og især fordi, at Bromic er en del af spillet, så kan den her stakkels skede kan ikke stoppes på nogen måde. Mm-mm. Nå, men også det nu, hvor vi ser, at Janna er blevet logget ind, så vi ved med for eksempel sådan en som Brom, for eksempel. Men altså, Unblockable kan jo deny hele den her Forge God Ultimate, så det er jo
et meget solid choice, synes jeg, også i forhold til de engage option, som de vil sætte op til sig selv, både i forhold til Alistar og Masak. Jeg glæder mig til at se, hvordan Cesar han kommer til at spille den her Rek'Sai. Rek'Sai er ikke en champion, vi har set i tid efterhånden i LCD. Eller, ja, altså, vi har måske set den en gang imellem, men det er ikke en champion, som er relativt meget fantastisk. I hvert fald ikke i LCD. Jeg glæder mig til at se, om han kan bringe noget andet til bordet. Yasuo måske. Ja, jeg forventede faktisk Orianna, men Yasuo bliver faktisk logget ind her til Vivi. Også et altså, super, super god synergy med både sådan en som Zack, Ornn og Alistar. Det er super rart nok om, hvis du får et 4 eller 5 at snakke om, så er det ved at være slut. Hvis det er, at Vivi er relativt godt med. Umiddelbart kan jeg bedre lide Rexons Talia. Jeg synes, det er en super, super, super lækker champion for ham, og især også fordi den måde, han spiller den på, giver rigtig, rigtig god mening. Men jeg glæder mig til at se, hvad Vivi Yasuo han kan. Ja, jeg er også lidt spændende, fordi man kan sige det. Jeg synes, det er sådan lidt en både-og situation. Altså, jeg synes lidt, det er lidt et skill matchup, fordi at man må ikke glemme, i forhold til Windwall, det er selvfølgelig en relativt lang cooldown, der er på den. Man stadigvæk kan deny Rexon for rigtig, rigtig mange ting. Ja. Men man må heller ikke glemme, de første par levels, tror jeg, bliver rigtig svært for Vivi. Indtil han sådan for alvor kommer ordentligt i gang. Ja, og kan få lov til at deny Rexon hans Q og så videre. Og combo generelt. Så den er jeg faktisk lidt spændt på at se, hvordan den kommer til at forløbe sig i forhold til midtlænden. For Piggy i sig selv kan jeg super godt lide, for det er god synergi med resten af det, de ligesom har valgt at sætte op. Men det er tydeligt at se, at de spiller meget omkring Vivi, i det, at han rent faktisk vælger at få lukket den her Yasuo ind i forhold til, Forge Guard, Knock-Up'en og Sacken også. Og Alistar, for den sags skyld. Altså, det er hele meget Knock-Up's baseret, altså Airborne. Selv hvis Supernova skulle gå hen og miss måske de første to engage, eller måske de første et eller to engages, der har de stadigvæk Ornn, de har stadigvæk alle. De har masser af forsøg til at få den her Vivi rolling, hvis det er, at han endelig skal hen, men det er meget baseret på den her ene Yasuo, der skal, han skal ikke carry, men han skal lave damage, og han skal have foran i sin lane for at vinde. Så jeg kunne forestille mig, at vi ser rigtig, rigtig meget fokus på på den her Talia Rexon i midtlanen fra Miller's Sack. Ja, nej, det tror jeg også. Ja. Men det er jo så spørgsmålet, om vi så kommer til at se en Cesar, der vælger at prioritere det samme for at lave counter gangs i håb om at så få beskyttet Rexon. Det kunne jeg forestille mig. Jeg kunne forestille mig, at vi kommer til at se Cesar, især fordi at Sack var rigtig meget CC til bordet i form af hans gangs og alt det her. Men Rek'Sai i starten bringer han rigtig, rigtig meget damage. Bringer rigtig, rigtig meget damage især i de her ganks. Jamen, jeg tænker også i forhold til den knock-up, som Rek'Sai nu har. Den blev lavet en lille smule om før han. Hvor at combo-wise med Rek'Sons Talia vil også kunne få mulighed for at få eksekveret comboen rigtig godt. Fordi det, at han er airborne første gang, kan hun nå at placere den her lille stone under og få flippet ham tilbage ind i den her større E, som hun har. Og så ligesom få brugt hele den her combo af, og i mellemtiden, så kan vi jo så se Cesar begynde at lave noget true damage under værk i mellemtiden. Så jeg tror også, at midlanen bliver rimelig contested nu her i vores andet game. Nu kan jeg kan godt, altså... Men Vivi har jo også rigtig meget af det her. Vivi vil jo gerne ind og spille nogle champ, hvor han kan gøre noget skade, hvor han kan måske carry lidt. Og lige nu her har han i hvert fald fået to af champs, der har haft mulighed for at gøre det. Men jeg glæder mig til at se Rexon på den her Talia, fordi det virker ikke helt som om han var sådan helt komfortabel med den her Ryze, som jeg egentlig havde forventet. Men heldigvis, eller hvad man skal sige, så ved vi i hvert fald, at den her Talia er et comfort pick for ham, som han er. Som han er super solid på. Bestemt. Altså, det er jo et pick, der er deemed worthy, eller hvad man skal sige, at spille imod. Altså, det er virkelig et respect pick. Og det tror jeg også, vi kommer til at se i løbet af spillet, at folk de virkelig respekterer Rexon på den her Talia. For han har virkelig haft en god performance på hende. Hvilken bedst ud for comps? Hvem kan du bedst lide? Altså synergy-wise synes jeg, at sådan en som Supernova står stærkest. Jeg føler lidt, at det hele det afhænger meget af Rexon i forhold til, at han kan komme rundt med hans Weaver's Wall og få skabt noget sideline pressure og sådan noget. For ellers så vil det hele til sidst umiddelbart afhænge af, hvorvidt om rolighed kan få den her monsoon ind og få denied de her mega engage, som Supernova nu engang har.
Ja, men man kan sige, i forhold til den primære damage source, som der er fra Supernova, er baseret rigtig meget omkring AD. Man kan sige, sådan en som Ornn giver rigtig meget damage på AP'en, og det samme gør Zac også, eller kan gøre i hvert fald, i forhold til at hans unstable matter, men spørgsmålet er bare, om det er nok, for ellers er det sådan en rimelig one-sided damage output, som de har, og det kunne meget nemt gå hen og favorisere Singularity i forhold til fights, og også deres itemization i løbet af gamet. Helt enig. Ja, du har ret, altså, jeg er bange for, at på grund af den her manglende, ikke manglende, men på grund af de her to lidt shaky characters, og Singularity, som selvfølgelig er helt forståeligt, fordi det er nogle af de første gange, de spiller det, on stage, eller hvad du vil kalde det, hvor sætter som helt ny og rolighed på support. Jeg kan bedst lide Singularity's draft, men Supernova's draft er ufattelig skræmmende, hvis det er, vi kommer foran. Der er, vi kommer foran, jamen de har tre forsøg til at få et par forskellige targets. Ja. Hvad hedder det? Airborne. Så hvis det er, at Supernova nogensinde kommer foran, så kunne jeg forestille mig, at det bliver et relativt kort game. Det tror jeg også. Det tror jeg også. Netop også fordi Yasuo, han også giver den her armorpen her. Ja. Altså, og det er jo noget, som Jhin nyder rigtig godt af. Ja, kan man sige. Helt enig. Og de har en virkelig solid front også, fra Supernova side af. Hvor den virker, jeg ved ikke, altså det virker lidt mere, lidt mere solo lane orienteret, kan man vel sige, fra Singularity side af, synes jeg. Ikke at de kan sætte ting op til hinanden, det kan de bestemt. Men for eksempel sådan en som Rek'Sai har vi jo ikke set i lang tid. Hun er ikke en, der roamer i junglen så ofte, som man måske kunne have troet, hun ville. Nej. Så jeg er meget spændt på at se, hvordan Sessa kommer til at performe på den her Rek'Sai. Jeg glæder mig også til at se nu her, fordi hvis det er, at Singularity, de skal stoppes, eller undskyld, Supernova, de skal stoppes med det her med, at de skal have den her Yasuo rolling, så skal man ward ufattelig godt. Mm-hmm. Især både den her Zac, fordi Zac kan komme fra alle mulige vinkler, hvor man normalt ikke vil regne med dem, netop på grund af hans, netop på grund af rangen eller rækkevinden fra hans elastic slingshot der. Så hvis det er, at de skal have den her sack lukket ned, eller at de skal have lidt lukket ned på den her sack, så skal de til at ward lidt mere, og de skal til at ward måske lidt dybere, end de normalt ville. Og hvis de ikke gør det, så kunne det gå hen og blive fatalt for Rek'Sai i midt, fordi jeg kunne forestille mig, som vi snakkede om før, at netop fokusere rigtig meget på midtlanen for at få den her Yasuo i gang med at snowball, sådan så de kan få, så jeg synes, at deres lead ind til de andre lanes, og så få brækket det her game helt op. Jeg er lidt spændt på at se det. Hvad det er, vi rent faktisk kommer til at se, også i forhold til starten af gamet nu her, lige om et ganske kort øjeblik. Vi sidder lige og venter et øjeblik her, timeren er ikke gået i gang. Men at, om vi ser det her traditionelle startup, altså at de beskytter hver deres entrances til hver deres sider af spillebanen, skulle jeg til at sige. Jeg glæder mig til at se det, også fra Sessas side i botlane. Jeg kunne nemlig også forestille mig, at han lægger en del pres på botlane. Fordi det, som Rek'Sai ikke kan, som ikke særlig mange andre af de andre genres kan, det er, hvis de går ned mod, hvis han kommer uset ind i, i Supernovas botside af jungle, så kan han hoppe over fra River ved ved Red Side's Tribrush, så kan han komme ind i lanen, og komme helt ind bagfra, selvom de er pushet ind i lanen. Så hvis det er, at Supernova måske ikke er helt vant til at spille mod den her Rek'Sai, så kan det lynhurtigt gå hen og blive katastrofalt, hvis det er, at de ikke helt er sikre på, hvordan de skal spille det her matchup. Offensivt kommer han for lagt warden til gengæld. Hun er også ud igen den her gang. Uden at bruge flash. Uden at bruge flash. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er, jeg sådan der lige får gjort sådan her gang. Jeg ved ikke lige, jeg har undret mig også over, hvorfor det var, jeg skulle blive ved med at se på den ordentlige hele tiden. Så havde min kamera låst sig fast på Patelvik Top. Jeg så også tænkt, det var da imponerende, jeg ikke skulle have lov til at se, hvordan det var, de snidte sig ind i deres jungle. Nej, ikke rigtigt. Nej, det var sådan, han gik lidt ind og ud af Tribe Rush. Han var lidt i tvivl om, hvorvidt der var nogen, der kom op og kiggede, sådan, eller noget. Så. Men ellers, relativt
Ja. Lidt og rolig start fra, fra begge junglers. Lidt en sag, han vælger at starte Wolves. Egentlig forståeligt og forventer, at han går ned og tager dobbelt camp efterfølgende. Han vælger faktisk at gå topside efterfølgende. Lidt en surprise for mig, fordi Zach kan netop have muligheden for at tage både Grump og Blue på samme tid. Ja. Ved netop at save sin smite, som vi ser, han har gjort. Så jeg er spændt på at se hans pathing nu her, når han vælger at gå på red side nu her. Jeg undrer mig også en lille smule, fordi han kan ikke få et særligt stærkt vis, når han starter så langt op af, af Drake's. På grund af, at han skal nå ned og få de her tre minions. Jamen det er det. Ja. Det kan selvfølgelig, der ligger helt, altså selvfølgelig ligger der en tanke bagved, men jeg må ærlig indrømme, jeg kender ham ikke. Nej, men det er det, at han er der ved at starte unstable matter først, har mulighed for på grund af splashen, og de har blobs, han samlet op, får mulighed for at sustain til at tage Drake's, eller Drake's, undskyld, tage Wolves alene, solo-handed, og så har du stadigvæk din smite til så at gå ned og starte op på Grump. Efter du er færdig med at grump, man kommer ned på cirka omkring 50% HP, går du i gang med Blue Smiteren, trækker den hen, og så begynder du sammen med din crew og har den her double camp clear med lige ham. Præcis. Og det tror jeg allerede Cesar, han har luret, for vi ser faktisk, han er gået i gang med at counter jungle og i gang med at få fingrene i Blue, hvor at ja. Nida står faktisk i Upper River lige nu. Og det er jo igen på grund af den her røde buff, de ved, at han ikke har kunnet nå at clear den. Mm-hmm. Og nu skal de bare passe på, fordi nu skal de have kommenteret, eller nu skal de have kommunikeret ud til Linops, at han skal passe på. Fordi der nemlig er det her game potential tidligt fra Zach. Mm-hmm. Ellers ikke det helt store skær. En lille. En relativt stor lead allerede nu her på, og hvis jeg så på 9 CS allerede nu. Mhm. Han fører rent faktisk lanen. Ja, det er præcis. Det er også lidt en overraskelse for mig. Ikke at Vivi hans Yasuo er dårlig, tværtimod. Men det kommer lidt som en overraskelse for mig. For jeg havde faktisk mistænkt, at Atalia ville have stået med det her advantage først. Men et gang top lane kommer ind, kun connect og masser af CC, og flashen bliver brugt for lineups. Lækker en flash ellers, men igen, jeg undrer mig en lille smule over, at det ikke bliver kommunikeret ud til lineups, at han skal passe på. Fordi de ved netop, at Nita Zack gerne vil være oppe i topside nu her. Netop fordi han ikke er det, at Cesar har taget hans blue buff. Mm-hmm. Og så videre og så videre. Burn der på combo og flash fra Best Tactics. jeg kan lide energi i det. Det var ikke så godt. Til gengæld ser vi et godt gank her, og et interrupted E her på den kære dumpbande Nidder. Og vi ser faktisk også Vivi prøve forgæves at komme tilbage i sin lane her, og ender faktisk med at få et first blot nu her til Fraxen på Talia midtlanen her. Og i mellemtiden ender faktisk med næsten at få fingrene i dumpbande Nidder også på sack. Men alligevel i safety. Super lækkert fra Cesar, at han er omkring midtside, der hvor han ved, at Nidder han er på vej ind fra sit sack også. Mm-hmm. Virkelig, virkelig godt flash knock-up, som forhindrer, at Raxxon bliver ramt af det her knock-up, og så kunne fighten have set helt anderledes ud. Mm-hmm. Virkelig, virkelig lækkert spillet fra Singularity. Meget. Top lane. Og vælger alligevel at komme ind nu her, Cesar. Første knock-up kommer ind og connecter. Ender med at få en flash ud af den til gengæld. Ser man kan komme tilbage til safety. En meget, meget low tilvik. Ganske udmærket. Er det en summoner mere? Ja. Ja, det er stille og roligt. Så det er bare tal, vi der ikke overvurderer en lille smule, men... Ja, men der bare vælger at blive der måske en lille smule for lang tid til, at Cesar kan få lov til at komme op og brænde et flash gratis. Eller så er en mulig botlane her, der ser ud til at resette, i hvert fald Drax vil gerne hjemme sætte ud til. Ellers er deres normale clearstats går i gang, og så har vi jo rent faktisk også en Infernal Drake oppe her igen, ligesom i første game, som den første dragon i gamet. Så spændt på at se, hvad og hvornår de begynder at få prioriteret den her beloved Infernal Drake, som giver increased damage. Jeg kunne forestille mig, at Singularity vælger at spille dem relativt tidligt. God damage her, ja. Især på grund af, at... Spørgsmålet, han kan nå connect her, Chillsmine rammer ind. Vælger back off under toweret. Måske heller ikke helt dumt, der vælger at trække sig ud. De er trods alt kun level 5. Det vil sige, at han kan ikke bruge sit ult til at reset det her tower aggro. Mm-hmm. Men nej, jeg kunne forestille mig, at Singularity kommer til at spille op med relativt tidligt, netop på grund af, at Raxxon har mulighed for at bruge sin Weaver's Ward til at komme til botlane. Mm-hmm. Og især nu her, da Vivi han er blevet presset relativt godt ud under tower, så har
Så Singularity har mulighed for at tage den relativt unfantastisk, især nu her også, hvor Vivi han, han gerne bare vil tage den her, eller gribe den her wave, som Rex han har på. Kommer til at falde gode jord i hvert fald, det er helt sikkert. Lige præcis, de tror de bliver rigtig glade for det. Også efterhånden som vi skaler, synes egentlig at de står rigtig stærkt Singularity. Selvom jeg må sige, kompositionsmæssigt vil jeg godt nok favorisere SuperNova, men jeg er spændt på at se, hvorvidt om de rent faktisk kan få den til at fungere, for det hele er meget omkring det her med at få folk til at blive airborne, så det er, at Vivi han kan få lov til at komme ind og ligesom få brugt den her last breath, og så få lukket den ned og ligesom få skabt de her damage muligheder. Et er selvfølgelig, at Yasuo i sig selv får et kæmpe burst af damage i det sekund, han kommer ind og får den lagt ud, netop på grund af den her armor penetration. Men også i forhold til Drake's, eller Jhin, får endnu mere damage også ud af det. Ja. Så en lille forgæves counter jungling. Nitter bliver strålet derinde. Knocker op. Spørgsmålet kommer ind her, og Ulten trækker dem tilbage. Jeg håber, man kommer væk. Knocker dem til gengæld for Last Breath. Atalia, Weaver's Wall kommer ind også, og Igniten er på. Ui! Når lige nok der også får Igniten på, der for Vivi, så det bliver lidt et trade kill, men ser ud til også, at Jon Band Nitter må lade livet. Så ja, to kills går til The Care Singularity, og et enkelt her til SuperNova. Jeg ved ikke helt. Vivi, eller Nitter ved, at Cesar står derinde, for han kan sidde og kigge på ham, og han bliver ved med at... Selvom han ikke har noget smite. Så er der chain combo. Er ikke meget at komme efter her. Rimelig clean. Er godt klar over klokken er slået. Manjai tilbage i fountain. Meget greedy pathing fra Manjai. Især fordi han ved, at rolighed ikke er der. Eller undskyld, også at Drake og Tactics ved, at rolighed er der ikke. Så kan de bare gå på ham. Ja. Så lidt for greedy path i min bog. Men Gap skal jo være ikke spillet for super nu. Nice punish. Ja, bestemt. Men... Lige før, Nitter bliver stående, som om han gerne vil conteste Cesars raids, men har ikke noget smite klar. Og Vivi har ikke pressure i net. Det har Raxxon, fordi han lige har et kill og to assists foran. Så en lille smule aggressivt fra Nitter. Jeg tænker også, det er for i håb om at måske kunne prøve at se, om man kan få punishes Cesar her, men som jeg også vil give dig ret i. Han står bare ikke helt i en situation, hvor han kan tillade sig at gøre det helt. Ja. Nej, ikke. Det og det når de også at straffe dem på, vil jeg sige. Og det er jo rigtig godt observeret også fra Singularity, ikke? Og så må vi jo prøve at se, hvor den næste prioritering bliver lagt fra Dumban Nita. Til gengæld ser det ud til, at der godt kunne ske noget her i Riveren. For Connected. Kommer ind her også. Og en second knock-up, og en Nita tilbage i Fountain også igen. To deaths. Ja, han har det ikke sur nemlig det her game. Mm. Han kan ikke få lov til at finde de samme gadgets, han kan ikke få lov til at spille fra de foran. Så rigtig godt punish fra Singularity rundt omkring. Mm-hmm. Jeg er... Oh. Vi ser et lille goldie på de her. Lige omkring 1000 og 1100 gold. Connect efterfølgende også her, chain en gang til her. Monsoon kommer ind og får skubbet den kære Best Tactics tilbage, men spørgsmålet er til gengæld bare, om det er nok. Kom ud relativt safe stadigvæk. Prøv at holde øje med Cesar her. Det er det, vi snakker om før. Mm-hmm. Kom ind bagfra. Ui! Godt cancelet det, skulle jeg til at sige, fra det gang, der ville komme bagfra, ellers med tunnel. For det er jo netop det, Rek'Sai kan. Yes. Lidt uheldigt, at deres botlane er så langt, eller undskyld, at Singularity's botlane er så low nu her, hvor de ikke kan respond på det her gang, som både kommer fra Raxxon og Cesar. Mm-hmm. Men ellers ganske udmærket spillet fra SuperNova for punish de her fejl, som Singularity desværre får lavet. Det gik desværre. Ja, men det er rigtigt. Men det er også i forhold til, når vi også ser, fordi Raxxon var omvendet, men hans Weaver's Wall, ultimaten på Talia, var heller, altså var stadigvæk på cooldown også, så der var heller ikke rigtig mulighed for at få lukket af. Så de kunne ikke have, hvad skal man sige, forzonet dem lige så effektivt, som hvis det var, de ikke havde haft dem. Eller undskyld, som hvis det var, de havde haft dem. Men under alle omstændigheder ser vi faktisk et rimelig solidt tremands duke på midtlanen, og Vivi, der absolut ingen ben får til jorden. Han har det ikke så nemt, den stakkels Vivi. Nej. Han er heller ikke. Nita har prøvet at spille omkring ham, og været meget omkring midlane. Men Singularity hver gang han har været omkring midlane, har været en lille smule overextendet. Og der bliver fundet en lille Nita også. Til gengæld, Weaver's Wall kommer ind her også, og ligesom får skærmet af.
og får trøjen tilbage, og for samtidig med, det er også den eget ulten, og flasher for, over wallen her nede, der spørgsmål, om det er nok. Lad os ikke slingshot i håb om at komme ind under tower range, måske, og kunne beskytte sig selv, men spørgsmål, om man kan blive snipet fra kuen. Åh, Forskart kommer ind og snokker om den efterfølgende. Og egentlig et solidt to-mands knock-up også til gengæld fra Best Tactics, a.k.a. Positive Vibes. Men nitter man adlivet under alle omstændigheder. Og i mellemtiden ser vi også botlane, der bliver divet. Fights to steder på én gang på mappet. Men ingen kills. Nogen steder, foruden ja, den kære nitter, der prøvede at få... Åh! Vivi! Alt for langt fremme her. Ja, jeg kunne egentlig godt se, hvad det var, han prøvede på. Ja. Han prøver at komme ind på dem, men uden minions, så har han ikke nogen af dash, så kan han simpelthen ikke komme tæt nok på til at kunne at slå på dem her, og samtidig med, at han prøver bare at gå efter dem for at komme ind i range. Og der er ikke noget i sin hul, men der er en Cæsar. Klar til at komme ind, chill smite, healing bliver brugt der, og nu er det nok ikke længe! Nå, nå, bliver taget ned i den efterfølgende! Super aggressivt. Lige ved at næsten er han faktisk for Menjai med os. What a fucking rampage! 4-0. Sindssygt snipe. Det går ikke så godt for resten af SuperNova, men den her Drix, han er altså ikke, de er ikke helt ude af game endnu. Knock up en connector. Last breath. Combo op. Ikke nok komme efter det her. Relativt clean. Pop off på den der djinn der. Sad. Jeg har set den før, og han gør det bare igen. Han spiller super, super solid. Ud af playeren, jamen det bliver jo sådan 3-1 i slutningen af det hele. Men det er simpelthen, det er også en lille smule for aggressivt af SuperNova. De ved, at de får ikke Nita til at starte med. Og i stedet for så at sige, okay, vi får ham ikke. Få toweret, måske prepare for Drake, eller prepare for Herald, eller se om de kan få T8 i bondlane. Men så vælger de at chase den her stakkels sack, indtil han bliver, indtil at hele holdet kommer op igen, og at tingene begynder at ske op i topside, og jamen, det hele det bliver lidt for aggressivt, og lidt for hårdt prøvet, synes jeg, eller lidt for greedy af Singularity, at de vælger at chase så meget. Mm. Og så kommer Cæsar selvfølgelig ind med de her 400 HP og tager to towerskud, og så dør han altså til Drake. Jamen han når, og det fede ved det hele er netop, at han får en skud, den her nade Drake, og den når bounce på en minion, så der er increased damage. Ja. Og så når den lige haps ham til sidst. Og det værste var faktisk, mens jeg var lige ved at ryste den op, fordi det han får kill på minion, så der er increased damage på den næste nade jump, og så får han killet yderligere increased, og han når lige at komme ud med noget, der minder om hvad? 50 HP eller lignende. Ja. Er det er super, super godt spillet af Drake. Der er ikke intet andet over for, at det er super, super lækkert spillet af ham. Ja, men det... Og så bare botlane ud nu her. Der er desværre, eller der er så ikke nogen Drake til mig at tage, fordi den opgav de før. Mm-hmm. På grund af de her måske lidt for greedy plays, men jeg kunne forestille mig lidt opstå en... Nå, okay, jeg tror, han ville gå i gang med det nu her. Singularity fokuserer kommer nu her til højst sandsynligt bare at fokusere på at få top tier 1 brækket ned, så de kan begynde at udvikle mere mappet. Red buff Yasuo. Ja, man må ikke glemme, at selvom det er en 1-4 Yasuo, så er det stadigvæk Yasuo. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Altså, han kan meget, meget hurtigt komme tilbage, netop fordi det hele er lagt meget op omkring det her airborne stuff, som Yasuo nyder meget godt af. Ja, lige præcis. I hvert fald i forhold til hans last breath, som... vil have en kæmpe betydning for deres spil. Netop fordi det giver det her ish 50% af armor penetration. Spørgsmålet, hvordan tager chancen her? Wildwinden får interrupted knock-up, og det Forge Garden kommer ind her, og Heralden bliver secured. En knock-up her, som bliver connected på den kære Sion, og vi ser Curtain Call i baggrunden, og en ignited rolighed, der er totalt trapped. Lidt ganske udmærket kollaps fra, hvad hedder han, eller fra SuperNovas spil, de er ganske udmærket. Det eneste, de får ud af deres rolighed, er de næste, selvfølgelig. Connected, ja, det kommer ind. Og der er nok op til, nej, det er nok op her til gengæld, der kommer flash lidt, og så elastic slingshot. Spørgsmålet, han overlever, det gør han ikke. Ender med at få et kill secured her til Menjai, og et masser af nok op til, der flyver højre og venstre her. Og en, beloved Menjai, der får tæsk
af hornene, som han ellers vel og mærke kan sige det så pænt selv. Mess with the bull and you get the horns. Så, men tre hurtige kills, som kommer ind. Jeg mangler lidt, at de spiller lidt mere med Rexxon. Rexxon er alt for langt væk i forhold til de her teamfights, hvor det er ham, der er foran. Det er ham, der har leads på, på hans champion. Han er næsten 1000 guld foran Vivi. Selvom, eller han er også selvfølgelig mere foran, da Vivi ikke har fået de her kills. Jeg savner, at de spiller lidt mere omkring ham, fordi de begynder at tage nogle fights, hvor det er Menjai måske og Linops, der prøver at få et kill på Drake. Og det er jo som sådan ganske udmærket. Men når Rexxon ikke er med til at tage den efterfølgende fight, som selvfølgelig vil komme, når Supernova de begynder at rotate, jamen, så er den her største carry, du har på dit hold, han er lige pludselig ikke med, så er han ikke en faktor. Mm-mm. Nej, præcis. Så jeg kunne super godt lide Singularity's, den her lidt den her præcision, de havde i early game med de her landing phase, hvor de får de her kills. De får executed, de får straffet de her fejl måske, som der kommer fra Supernova. Men at de så ikke utiliser den her Talion, når de har en lead på det, er for mig, det er uforstået overfor, i hvert fald. Mm. Ja. Men ellers, lane swap. Common. Der er ikke meget nyt omkring det. Nej. Topside. Men Nita er ved at approach det op til gengæld. Lidt overrasket over, at de faktisk valgte at down prioritize, eller nedprioritere, hedder det så pænt på dansk. De gankmuligheder, han eventuelt har haft i forhold til, at de valgte at clear vision. For i det, at en ward, den er blevet disabled af en pink ward, eller control ward, i det, du slår på den, så sker den de her vision pulses. Last X Slingshot, den kommer ind her også til gengæld. TP'en, dobbelt TP. Dobbelt nok op ind i siden her til gengæld på væggen. Her er der et ignite her til gengæld, som får dump af Nidas passive self division her i gang. Og så ser vi også en lineup her, som er fanget. Et godt solid Singularity lige nu, synes jeg faktisk. Unstoppable kommer ind her også. Dobbelt nok op på Last Breath. Og en rolighed, som må lade livet. Og i mellemtiden ser vi også, at Vivi ender med at blive lidt outzonet. Lidt kaotisk fight her til sidst, synes jeg. Ulten også, der kommer ind her fra vores allesammens Cæsar med Void Rush og får secured killet her på Dome Band Nita. Tre mand nede fra Supernova, og kun en enkelt fra Singularity. Og nu skal Supernova skal til at få lidt på nu her, fordi hvis det er, så kommer Singularity jo også sagtens pres på. Det er meget damage fra en 4-0 Rex. Kom ind også! Smart, når fanden! Ja tak. Det var tæt på, at han var kommet væk der. Nej, kills, men ja. Både Vivi, som... Det er jo selvfølgelig Vivi, den her kombination er bygget op omkring, men Vivi er en stor del af deres damage, især med, det her, med de her knock-ups, de har lavet. Stor fejl for mig at se fra Supernovas side, det her med, at Nita, han tager måske 20% damage fra champions, og de sidste 80% er fra det her tower, der bare står og bliver ved med at slå, og slå, og slå, og slå, med, det ved jeg ikke, 10 HP. Mm-hmm. Få nu executed det her tower, og så få se, om vi kan få gjort noget mere, fordi igen, 6 HP er jo, altså, han er relativt, han er ikke super tanky, han er relativt tanky, og at han kan blive taget næsten helt ned af tower med 10 HP, det viser for mig en form for miskommunikation mellem de her hold. Og det er så, at Vivi bliver fuldstændig zonet af Menjai og Rexxon. Mm-hmm. Er super, super effektivt, fordi han kan ikke bruge alle de damage. Når lige nok ud her. Og så til gengæld, Void Rush'en kommer ind og connecter. Killing spree her på Cæsar. Fighten her, der stille rullebryder sig ud, og også knockbacket her til gengæld, og et knock-up double kill her til Cæsar. Meget proaktivt Singularity, vi ser, og meget aggressivt. Fighten der også får connectet her også til gengæld fra vores allesammens Drakes. Jeg ved, A4F til lit-ups, men det ulv var måske rimelig spildt. Men jeg var helt nede i botside, de andre steder omkring Bluebobs, det vil sige, der er ikke nogen, der har mulighed for at kollapse på det her. Jeg ved ikke helt, hvad det var, han prøvede at prøve på, men han prøvede i hvert fald. Men ganske udmærket spillet fra Supernova. Lækker kollaps på fra Dope Bandit, der ikke engang kan få lov til at være i sin egen jungle, og Telvi, der også prøver at være lidt med i det, kan heller ikke får lov til at være nogle steder. De får taget en gratis drag, og kunne forestille mig, at de så viser der og begynder at spille lige så spot omkring Baron her. Mhm. Nu har jeg set, nu de to dragons secured nu. De har jo en Infernal, og nu har de deres Ocean. Se, hvad den næste drag den bliver. Den næste drag, det bliver en Ocean Drake, hvis jeg ikke er så meget fejl.
Uha. Noget, som begge hold egentlig kunne på stor gavn af også, selvom at vi alle sammen nok stadigvæk heller vil have tre styks Inferno. Ja, det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Lige for at bruge den kære, hvad hedder den så, Minion Detimulizer, eller hvordan man lige skal få det udtalt pænt, i forhold til de her forpulede Banner of Command Minions, som ellers får roamet vores Rift nu om dagen. Fra begge toplaners. Ja, men tre Minion Detimulizers til gengæld tilbage på lineups, hvor vi kun har tællet med en. Ja, jeg ved ikke, jeg kunne ikke forestille mig, at det bliver et så stort problem for dem nu her, eftersom at... Hvad hedder det, når det begynder, hvis der er nogen af dem, der får Baron, så begynder de selvfølgelig at groove alligevel, og så bliver Banner Minions brugt der. Og hvis de så har sådan en som Blurexpress, som efterhånden er 5-2-2 med de her 2-3 items på underbæltet, så gør det her, den her Banner Minion gør ikke det helt store alligevel. Nej. Chill Smiden, knock up. Weaver's Wall, connect. Tre mand mod den kære Vivi. Last Breath kommer ind her også. Et håb om at kunne nå at hjælpe til her på dumme banditter, men desværre ikke hurtigt nok. Kør den call til gengæld. Knock up et connector. Efterfølgende, en meget død rolighed, skulle jeg lige til at sige. Det var slet ikke det, vi har sagt, men det må man sige, det blev han ikke. Nej, den connectede også fra Post to 5, aka vores allesammens best tactics. Men, nu sagde jeg det før, det her med, at Rexxon er relativt langt foran. Han er selvfølgelig ikke den, der er mest foran mere. Men nu tager de ham med, når de begynder at roam. Mm. Men nu mente jeg ikke med. Mm-mm. De ved ikke, hvor hele holdet fra... Eller de ved ikke, hvor de er henne fra Supernovas side. Hele topside er med to eller tre pingwards fra Supernova. Det vil sige, de ved, at Singularity ikke har nogen vision på, hvor de kan bevæge sig hen. Og det her med at få slået Vivi, eller han køber nok tid til, at resten af holdet kan nå at komme med over og hjælpe ham. Og når Menjai så ikke er der, jamen, det kan godt være, at han er en Caitlyn, og han kun har 2-3-2. Men han er efterhånden på de her tre items, som du gerne vil have, hvor Caitlyn virkelig begynder at tage over. Så jeg ved ikke, det virker lidt som om, at Singularity har, de har idéerne til, hvad der skal til for at vinde det her game. Men de kan ikke helt få det executed ordentligt, hvilket jeg synes er en skam. Det kan heller ikke gå længe inden det er, at vi ser den kære Mentai komme tilbage for sit tredje item, fordi han ligger også inde med pæne 1300G nu her efterhånden. Og mon ikke, jeg gætter kun lidt, men mon ikke, at det er vores allesammens static shift, han godt kunne tænke sig at få fingrene i. Og så play op med at få de her 80% crit. Men Drake er også ved at få fat i sin Windsource Rageblade. Ja. Så han begynder om ikke så lang tid at begynde at slå rigtig, rigtig hårdt. Bare lige en lille smule. Ja. Men, skal de prøve at se, nu har vi fået TPR på begge, både Telvi og på Linups. Mm-hmm. Så det vil sige, at vi kan godt få en fight til at udspille sig på toppen af. Kunne man godt her, Chillsmine connector og knock op her. Last Exchange Shots knock op dem her connector, men vælger ikke at bruge Last Breath. Og Void Rush kommer ind her også, det gengælder for Secured Kill her på Vivi. On a killing spree der, Cesar alligevel, han kører hårdt med klatten lige nu. 8-2-5! Men igen, der har de ikke Menjai med, men til gengæld så ved de, at Menjai er i gang med at zone både Tactics og Drakes nede i midlane. Det vil sige, de ved, at selvom de tager en fight, så vil det altid være en 3v2. Og selv hvis toplanerne skulle tabe dem, så er det stadigvæk en 4v2. Eller hvad hedder det? Det bliver en 3v2. Så de ved, at de har overtaget, så den her gang kan de godt lade sig gøre, at de tager den her fight. Og det ser ud, som om de begynder at kigge på en... Især fordi Vivi ikke har noget TP. En drage? Eller undskyld, Baron. Du ved, hvad jeg mener. Det er en meget stor drage. Det er en kæmpe drage. Hvad spændt for at se, om vi rent faktisk kommer til at se et... han vælger at bruge sit Lestic Slingshot herovre til gengæld for at få zone af på flash ind over wallen her. Svært for ham at komme ind over køkken, kold kommer ind, og Baron bliver secured her til Singularity. Står lige på blokket fourth shot der til gengæld for Rexxon. Jeg var bange for, at der ikke var nogen, der gad at bodyblock for Axel, eller for Axel, så han... Jeg ved ikke, hvad jeg skal tænke. Jeg er sådan lidt, Nidder, den der Elastic Slingshot, hvor skulle den hen? Ja, den blev brugt ind i Rexxon, i stedet for ind i pitten. Ja, og Rexxon er bare med flash over wallen, så det er jo super win til Singularity, fordi de får Baron med også. Yes, det er super, det er super trade for Singularity, de så får brugt det her ene flash for i trade for en Baron. Men jeg undrer mig også lidt over, at han valgte at bruge den over på Rexxon.
Ja, fordi det, der kunne have været en contested baron, endte med faktisk ikke at være en contested baron. Lige præcis. I det, at han vælger at bruge sin elastic slingshot. Og det ser resten af Team Singularity også jo. Men vi ser ofte, at LCD-teams, selvom at de er foran med de her et par tusind guld, så vælger de at gå ind til det, der potentielt kan være en 50-50 baron. Mm. Hvilket irriterer mig en lille smule. Fordi selvfølgelig, det er rigtig, rigtig svært at sætte baron op. Men vi ser bare ofte, at det er en 4v5, og så vælger de at gå for baron i stedet for. Eller så vælger de at gå for baron. Og selvfølgelig, det er sikkert, fordi Nidda er ikke inde i pittet, eller er ikke inde i pitten. Mm-hmm. Så derfor kan han ikke contest, men han kunne være gået derind. Og hvis der han går derind, så bliver det 50-50. Fordi at Singularity kan ikke turn og fight, når baron er på 2000 HP. Oh, fuck god! Rødvind når lige at få interrupted Lasting Slingshot nær rolighed, der bliver totalt smeltet. Braxton, undskyld. Men ja, jeg ved ikke helt. Ganske udmærket CC-train fra SuperNova. Og for at lukke Braxton fuldstændig ned. Ja. Så der er ikke så meget at komme efter der. Det er godt, du kan finde ud af at sige det, når jeg ikke kan. Det er, vi supplerer hinanden. Jeg kan heller ikke finde ud af at sige Baron, så det er ganske udmærket. Nå, det er godt. Så har vi hinanden. en Dragon yderligere. To Oceans nu, og en Infernal Singularity. Ser rimelig godt ud. Ja, det bliver en Ocean Drake igen på den sidste Drake, og ikke Baron den her gang. Ganske udmærket. Kunne måske have været lidt sjovere med nogle andre Drakes. Men især fordi, at som det er nu her, så vil de eneste, der sådan... Ikke de eneste, men dem, der får mest glæde af toplanen, eller de her Ocean Drakes, det er toplanerne. Ja. Fordi det giver mulighed for at trade rigtig, rigtig aggressivt, gå lidt tilbage for wardet. Og når du så kommer tilbage igen til lane, så i stedet for, hvor den anden han stadigvæk står med 20 eller 20% HP, så kommer du selv tilbage med 50 eller 60% HP. Mm. Men det irriterer mig en lille smule, det her med, at de fleste LCD-teams vælger at gå efter den 50-50 baron, fordi der er mulighed for, at den bliver stjålet. Ja. Så i stedet for, at prøve, så man kan force den her fight, og så hvor man kan få... Og man kan få lukket den her jungler ned, som for eksempel Zac, fordi at der er jo god mulighed for det, når de er i en 4v5, så force en fight, så får taget de her... hvad hedder det? Ja, så får lukket det ned på den måde, i stedet for at gå med til en halvtid. Kort til fortskridt! Double knock up! Trap connector til gengæld. Se, det er jo det, der er så fantastisk ved at have sådan en lækker Rek'Sai på sit hold. Det er jo netop, som I alle sammen kan se nu her, der er alle de her små, hvad skal man kalde, små spikes. Ja, lige nøjagtigt små spikes omkring folk, og det betyder jo, at så længe Rek'Sai, eller Cæsar, forbliver under jorden, så kan det ikke rigtig gemme dig, hvem mindre, at du står helt stille. Det vil sige, du kan ikke stå bag væggen out of sight og gå frem og tilbage. Lad os tage slingshot. Til engaged? Nej, vel at cancele. Så det giver øjnene en hel masse knowledge. Ved ikke rigtigt at have vision, ved så bare at få kommunikationen op at køre igennem Sasser og sige, prøv at høre, drenge, det her hvor det foregår, bum bum bum, og så må det spille ud. Jeg tror, der bliver brugt Banner of Command, nej, for Baron den er blevet gået af mode, var jeg lige ved at sige, den er gået af Singularity nu her. Den har fået weekend. Den har vi fået weekend. Men resten af SuperNova har valgt at abandon topside af map. Lidt surprised, men på den anden side, det er også lige på nuværende tid, står de i en situation, hvor de eksempelvis ikke har over nu ultimaten, altså Call of the Forge Guard lige nu. Så det gør det også svært, så det eneste reelle engage, som de kan rely on, det er jo lidt Dumban Nidda's Celestic Slingshot fra Zac. Og hvis han utrolig nemt, som vi har set indtil videre, i hvert fald hvor rolighed hedder hurtigt på fingrene, ikke kan få interrupted hans E-engage, jamen så er det svært at få resten af Team SuperNova med sig. Og en meget død ged her ser det ud til Void Russian Connector også, og Telvik var tilbage i Fountain. Call of the Forge Garden kommer også ind bagover, men når så selvfølgelig ikke at blive brugt. Og vi i flasken kommer ind her også, og Monsoon kommer også ind og når at få reddet, og så ser vi faktisk Curtain Call. Og så ser vi det her Minor Train her fra Singularity, der står i straight line her. Det er et rigtigt futtog. Og den her Rek'Sai, Cæsar på den her Rek'Sai er altså 9-2-6, og selvom han har været 3.000-3.500 HP, så er det altså en Warrior Enchantment, Black Cleaver og Gia Rek'Sai. Han skader rigtig, rigtig meget. Ej, du kommer til, du kan mærke det. Ja, det kan man.
et lille forgæves forsøg her til gengæld, for at måske kunne protect det allersidste her. Det ender med, at vi må se best tactics, aka positive vibes, og resterende ja, Supernova og company her må lade livet i første i andet game, og så har vi faktisk 1-1 på nuværende tidspunkt. Ganske udmærket game fra Singularity. Jeg havde ikke forventet, at de ville komme tilbage igen, men man kan stadigvæk godt mærke, at der er en lille smule usikkerhed nogle gange, hvad angår callsene på teamet osv. Men alt i alt er det et rigtig, rigtig lækkert game, og Cæsar, der bare kommer foran og bliver et komplet monster. Ej, det er beast! Ja, så det er ganske udmærket at play, men jeg havde måske, selvom der vil selvfølgelig være de her små hiccups, men jeg havde stadigvæk forventet måske lidt mere koordination. Netop det her med, at Menjai måske ikke er sammen med teamet, og de ikke kan se dem, vælge at gå for en fight alligevel, eller Raxxon ikke er der. De her carries, de skal være her, når de tager de her fights. Mm. Men ellers så er det ganske, ganske fornuftigt comeback, især fra Singularity. Og også et 1-1 nu til, selvfølgelig i serien. Så vi kommer ind i sidste game. Jamen, og jeg havde faktisk også lige lidt forventet det sådan bare lige hurtigt inden det er, jeg kan mærke, hvor du vil hen af. Jeg kan mærke det på dig. Sidder du bare der og smiler. Hvor er du dog en smuk mand. Hvad hedder det? Tak. Hvad hedder det? Men også bare sådan lige, jeg havde heller ikke forventet andet, vil jeg så sige. Fordi det er de to bedste hold, vi ser nu her i LCD, der spiller mod hinanden i aften, der clasher. Altså, det er første og anden pladsen, vi har på nuværende tidspunkt. Og Supernova står altså stadigvæk med et lead på de her 3 point, det der svarer til et game. Hvad hedder det? Så jeg vil sige, jeg havde heller ikke forventet andet, at vi når ud i en 3 games, vil jeg sige. Og det får vi også lov til. Og så må du gerne få lov. Jamen, jeg ved ikke, jeg ved faktisk ikke helt, hvad du snakker om. Ja, jeg tror, vi vil til at sige, hey, så er det er, og så er det, tak for i aften, skulle jeg lige til at sige, så er der pause, og vi tilbage 5 minutter, og tænker, hey, jeg skal jamen, lige. Jamen, så lad os da gøre det, altså. Nej, jeg skulle da bare lige høre. Nå, så lad os, skal vi ikke, hvis lige nu, du har sagt det, skal vi så ikke gå til pause, og så kommer man en små 5 minutter. Helt fornuftigt. Om lidt igen, så vær klar til at følge med igen om små 5 minutter, så er vi tilbage igen i serien mellem Supernova eSports mod Singularity, og der står 1-1, så det bliver en mega spændende tredje kamp.
Velkommen tilbage alle sammen. Tredje game skal vi i gang med nu her i aften. Der står på nuværende tidspunkt 1-1 mellem Solidarity, skulle lige til at sige undskyld, Singularity og SuperNova. Og jeg har stadigvæk min beloved Xavier med mig som er medkommentator i aften. Hej. Pænt goddag. Er du klar? Det kan du tro. Kæmpe klar. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig helt vildt. Det virker lidt som om, at allerede nu her, at de her bump på vejen, som vi snakkede om første gang, efter første game, mellem rolighed og sæsser, at de ikke blevet fikset helt. Mm. Men de er kommet derhen af allerede nu her i hvert fald. Så ganske udmærket game fra Singularity. SuperNova, jeg synes, de lagde lidt for mange. Jeg synes måske, det her jeg så pick var lidt for. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. Jeg synes måske, at det var lidt meget at lægge i. Han er en super, super dygtig midlaner. Det er slet ikke det. Men at alle de her andre picks er åbne, som Control Mages og Rise eller noget i den stil, har været åbent for Vivi. Og det så har været at gå efter den her jeg så alligevel, og har relied sådan relativt heavily på, at det virker, er måske lige lidt for, hvad hedder det, lidt for selvglad, eller hvad man vil kalde. I hvert fald i min bog. Jeg håber lidt, at de pækker en anden midlaner til næste game, og jeg tror, at hvis de pækker en anden midlaner, så tror jeg ikke, at Singularity kan punish den her, hvad hedder det, kan punish den her midlaner af samme skuffe, eller i samme format i hvert fald ikke. Og det samme med Cesar. Jeg kunne forestille mig, at allerede nu her på de her to games, han virker meget mere komfortabel på aggressive champions. Sådan noget som for eksempel den her Rek'Sai eller champ, som han kan lave noget damage på, som han kan komme ind og slås lidt med, i stedet for at skulle være den her tank. Mm. Og er jo sårbar det her, fordi det virkede helt som om, han var sådan super komfortabel med det. Mm. Ja. Ja, men ja, det er rigtigt. Altså, jeg synes, altså i forhold til, hvad vi så, som sagt, fra vores allerførste game, der virker også til at være lidt, jeg ved ikke, om man kan sige miscommunication, men i hvert fald, der var en del misplays, umiddelbart, synes jeg. Men spørgsmålet er så bare, om det var fordi, at spillet gik, som det gjorde, fordi at SuperNova tog hånd om det, som, altså, de tog virkelig kontrol over hele gamet, mere eller mindre. Og at den kom, de nu engang at få sat op på det tidspunkt, var bygget på det her med late game, og det her, jamen, faktisk fem mands fuldt engage med Kaiser på Drake, eller med Drakes, hvor han spiller Kaiser. Først får det lead, som de gør, så er det også svært at komme ud af den igen. Og de bliver nødt til at respawne, og det er, vi ser dem rotere rundt, og så er det, som du selv siger, at tingene falder fra hinanden for dem, og så også, at de netop har fået, jamen, Cesar ind i junglen også, som er, hvad kan man sige, relativt ny ved Singularity, ikke? Hvad hedder det? Og så er rolighed, som har været tidligere jungler for Singularity, så røgt ned i botlane som support nu her, og prøver det lidt ud sammen med Menjai. Ja. Og det er jo, som vi snakker om i andet game, inden draftfasen, at det giver jo også lidt et handicap på Singularity's side jo. Helt sikkert. Hvor SuperNova ikke står med det samme solide lineup, som de nu har gjort i lang tid efterhånden. Men jeg synes, altså, tage alt det betragtning, selvom at det stadigvæk er en faktor, synes jeg faktisk, deres andet game, vi så her, var rimelig solidt, og vi også så Cesar virkelig pop off. Ja, han var en monster. Ja. Jeg vil lige før, jeg kunne næsten finde på at sige, det var, at forstå mig ret alle sammen, men all Cesar. Altså, jeg synes virkelig, at han fik præsteret at komme ind. Også, ligesom i forhold til midlane. Hvor han kommer ind, og han får flash interrupted, eller elastic slingshot, ikke? Midt air får han interrupted Nita, inden det han rammer, ikke? Og får også mulighed for at komme på den rigtige side i forhold til windwallen, og de giver også Raxxon mulighed for at også positionere sig selv rigtigt i forhold til hans combo med Talia og sådan noget. Og vi ser det bare gang på gang på gang, og også i forhold til de snipes, han laver, hvor han virkelig holder inde på sin Void Rush, inden det han vælger at eksekvere den, og får secured de her virkelig essential picks rundt omkring på mappet, i forhold til, hvad det er, de gerne vil. Ligesom i forhold til Dragon og Baron og sådan noget. Helt enig. Jeg synes virkelig, at Cesar, han havde et hjernedødt godt game her i andet. Han spiller super, super solidt, og det er der slet ikke nogen, der kan tage fra ham. Det er overhovedet ikke nogen, der kan tage fra ham, fordi han nemlig har spillet. Altså, det virker lidt som om, at det giver meget mere mening for ham at spille de her champs, som for eksempel Rek'Sai eller lignende. Jamen også det, at vi får lov til at se Rek'Sai. Ja.
det er jo, lige præcis. Altså... Lige præcis. Men jeg synes stadigvæk, at... Altså, jeg synes, han spillede super, super dygtigt som sådan. Men jeg ved ikke, hvem der er shotcaller for Singularity. Men der er stadigvæk nogle ting, som de skal have fikset. Mm. I forhold til, hvis de gerne vil op og... Eller hvis de gerne vil punish SuperNova endnu mere effektivt, end de gør i forvejen. Mm. Ja. Respekt bandet til gengæld på Talion i tredje game. Den fik nok til at komme igennem anden gang. jeg havde ikke forventet andet. Nej, det havde jeg heller ikke. Og det samme med Trundle. Lige præcis. Jeg kan forestille mig, at det igen bliver... Det bliver svanebanen nu her fra Singularity. Mm. Sorry. Og så må jeg prøve at se. Fordi jeg havde ikke regnet med, at Gabio kom igennem til tredje rotation. Mm-mm. Eller til anden banephase. Og jeg kan forestille mig, at, men det gør han jo nok den her gang, eftersom at der bliver fokuseret på at bande den her Olaf. Og Svane, kunne jeg så forestille. Mm. Ja, spørgsmålet er så, om Skarner så også ryger i samme rotation nu her også. Ja. For det kunne være for begge teams på den side, altså for den sags skyld. Jeg synes også, jeg mindes, at Cesar, han, som vi også så i sidste game, har det ganske fortrinligt på de her meget aggressive supports. Eller undskyld, junglers, sorry. Nu rydder jeg lidt rundt i det hele. Det er alt det her skift rundt omkring. Hvad hedder det? Diana, faktisk. Faktisk, det kommer som en overraskelse for mig. Jeg ved godt, rolighed havde en outstanding performance på Diana, og virkelig fik... han var en virkelig bully, for at sige det pænt, over for at dumpe Anita på sack. Ja. Men jeg er faktisk lidt surprised over, at de faktisk i første rotation vælger at bande to supports ud. Svane åben. Ja, præcis. Og Galio åben. Også det. Jeg ved ikke helt... Det... Ja, jeg kan få... Ja, jeg ved ikke helt... Jeg synes, det her er en meget, meget underlig draft-fase. Især fordi, at der bliver meget fokuseret meget, meget hæftigt, eller meget, meget hissigt. Fra SuperNovas side på supporten, og jeg kan forestille mig, ja, et forsøg på at også byde rolighed ud på en champion, som han ikke er komfortabel med, og sørge for måske den vej igennem at kunne snowball den her botlane. Men jeg synes, der er mange picks, som er åbne, som måske ikke burde være åbne. Men jeg tænker også lidt, at det må være et taktisk bane også, fordi når vi tænker over det, så ligger de inde med first pick, og ved at bande Janna ud, også et af rolighed havde en outstanding performance på det sidste game, men også det, at de tvinger Singularity at choose, eller til at vælge mellem Skarner, og hvad hedder det nu, hvad hedder det nu, goddammit, I just lost it. Det ved jeg ikke. Nej, det var faktisk rigtig træls, det var rigtig, rigtig øv. Jeg forstår det heller ikke helt, Singularity draftface, eller bandface. Nej, nej, undskyld, Svane, det var Svane, jeg vil sige, ja. Undskyld, de skulle mellem Svane og Skarner, det var det, jeg vil sige, sorry. Ja, fordi jeg vil nemlig gerne have set dem måske, lad være med at bande Olaf, eller lad være med at bande Skarner. Og hvis de så ikke banner, altså hvis SuperNova så ikke banner Svane, jamen så har du to picks, du kan vælge imellem. Så har du, får du to af powerpicks i stedet for et. Så, lige nøjagtigt. Så det undrer mig lidt, at de får lov til at spille det, fordi lige nu sejrer er også åben, som de kunne have bandet i stedet for. Og lige nu, der ser, hvad hedder det, altså SuperNovas lineup ser åndssvagt stærkt ud allerede nu. End kun tre games ind, eller kun tre picks ind. Og så Drakes på sejr. Ja, Og Rakan buffet oveni, og han er godt nok... Rangen til sig er godt nok blevet degreased med 100, men stadigvæk. Det er stadigvæk en increase i forhold til andre AD'er. Lige altså, præcis. Og så, du har stadigvæk en... Og, altså, det er en åndssvagt stærk draft allerede nu her for SuperNova. Svane, Sejr, Rakan og især Drakes på Sejr. Det bliver rigtig, rigtig godt, det her. Ja, det, jeg har det på samme måde, fordi man må ikke tage fejl. Altså, Drakes ligger i toppen, hvad angår AD's, der er med i LCD. Og hans sejr er bestemt ikke noget, man har lyst til at lege med. Den er rimelig solid. Og nu vil vi som sagt få best tactics end også på Rakan. Det er... Jeg kan forestille mig, at de prøver at pinch midlane-rollen her. Karma er selvfølgelig et flexpack, men jeg forventer, at hun går botlane. Forventer jeg. Det er jeg ikke helt sikker. Mhm. Jeg kunne forestille mig, at vi begynder at se pinch fra junglers på begge sider. Mhm. Når Azir... jeg ved faktisk ikke, hvem Raxxon har spillet meget ellers. Han har spillet Cookie en del, ved jeg. Og ellers skal jeg lige kigge i mine arkiver, var jeg lige ved at sige. Mhm. Så hvis du lige giver mig et øjeblik... Ja, men det er rigtigt. Men ellers, bortset fra det, Sion kommer ind, rimelig standard, der er ikke så meget over det. Og så Karma og Caitlyn i botlane. Så det bliver nice.
Og det var også det, som vi snakkede om tidligere. First of all, så Karma, hun kan være et flexpick. Hun kan gå både mid, og hun kan gå bot. Jeg forventer hende at gå, jeg forventer lidt, hun går bot lane, umiddelbart, som udgangspunkt. Men det er mere fordi, at jeg ser ikke Vaxxon på en Karma. Jeg ser ham på de her mages. Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan hun rent faktisk ender hen. Men hun kunne teoretisk set godt ind lidt. Nunu? Mundov. Mundov, ja. Ja, tak. Ja, det kan jeg også godt forestille mig, hvis jeg ikke. Ja, tak. Ja, tak. Jeg er lidt uforstående over for, hvordan at... Jeg er i hvert fald uforstående over for Singularity draft phase. Mm-hmm. Fordi det er meget sjældent, at jeg ser gamet som værende over i draft phase. Mm. Jeg som sådan, så er det selvfølgelig to stærke hold, der møder hinanden, og begge hold har selvfølgelig en anden form for plan. Men jeg synes, at bare i løbet af de første tre picks, der synes jeg, at SuperNova ser meget bedre ud end Singularity draft phase. Mm-hmm. Kaelin og Karma, og især Minjai på Kaelin, er jo heller ikke... Er jo ikke dårligt på nogen måde, men, men når vi ved, hvordan Drake han opfører sig på Saya, og især også at Tactics får lov til at spille Rakan, og til vi får den her meget, meget omdiskuterede Svane, var det at sige, så er det ganske voldsomt. Og det bliver Svane midt, jeg fornemmer på det hele. Det er ikke utænkeligt, nej. Man kan sige, det vil i hvert fald være underligt at placere Cho derinde i hvert fald. Ja, det er selvfølgelig godt være den helt nye meta. Det virker lidt som om, at Rakan gerne vil spille Karma midt, åbenbart. Ja, det er faktisk lidt noget. Nå, ja, jeg skulle også lige til at sige, at jeg mente nok. Jeg mente nok. Jeg kunne heller ikke forestille mig andet. Jeg ser ham ikke som den her support-ish midlaner. Jeg ser ham som den her altså control mage, eller assassin player på midlanen. Så. Ja. Men... Jeg tror også, hvis vi kigger på hans stats i løbet af LCD, så tror jeg også faktisk kun, han har spillet Cass én gang. Mm. Og det var mod Horsens eSport, hvor han gik fuldstændig amok. Mm-hmm. 8-1-6, kan jeg se her. Så han er, altså, men Rakan er igen, han er en meget, meget alsidig midlænder, der kan spille langt de fleste champs, står selvfølgelig med varierende succes, men han er i hvert fald en habil med det. Meget. Men også det, jeg er også lidt spændt på at se, hvordan det hele spiller ud nu, for nu er hverken midlaner A eller B, skulle jeg til at sige her, og Vivi eller Rakan på nogle af de her lidt mere roam-ish midlaners mere. Så spørgsmålet, om det bliver sådan lidt mere altså solo-matchup. Altså, om vi kommer til at stadigvæk at se de her meget... aggressive roams, som vi så tidligere, for eksempel med Weaver's Wall, eller med Realm Warden for Ryze. Ja, jeg kunne forestille mig, at det bliver, altså du har selvfølgelig ret, og det er ikke en, det er en stil, som Rakan godt kan lide at spille, som jeg nævnte op til flere gange, det her med, at han gerne vil roam på sin champions. Men jeg er slet ikke i tvivl om, at sagtens kan få den her Cassiopeia til at fungere på bedst mulige måde. Og jeg kender, for jeg må helt ærlig, det er ikke så ofte, jeg ser Svane midt lane mere, eller det er ikke så ofte, jeg ser Svane midt, især fordi man ofte gerne vil placere ham på top lane. Men det er ikke så ofte, at jeg ser Svane mod Cassiopeia, så jeg ved faktisk ikke helt, hvordan det matchup falder ud. Mm-mm. Nej. Jeg vil også sige noget, jeg også tager og gruble lidt over det. Bare et af, jeg er stor fan af Cesar på Rek'Sai. Men også når jeg sidder og tænker lidt i forhold til, hvad han rent faktisk går op imod. Rakan sejr. Altså et er, at Rakan kan deny Cesar muligheden for at komme ind relativt nemt. Men andet er også, at Drake ligger også ind med sin Featherstorm for også at kunne deny yderligere. Og med Jax's counterattack oven i det også. Ja. Jeg kan ikke helt se det for mig, vil jeg sige. Altså et er selvfølgelig, hvordan tingene bliver spillet ud, men jeg kan ikke se det for mig. Hvis han skal håbe, hvis Cesar skal håbe på at have et impact senere hen i gamen, så skal han utilize hans early game ufattelig godt. Fordi som du selv siger, der er masser af CC, og hvis det er, at han bygger lige så aggressivt, som han gjorde sidste game, jamen så selvom han har de her 3000 HP, han kommer aldrig nogensinde til at, han får aldrig lov til at komme ind på Drakes og Tactics. Skulle han ikke. Og især ikke fordi, at Svane kan hive ham tilbage eller over mod sig selv, hvis der er, at han bliver CC'et. Og til vi
kan lave det her, det ved jeg, 6-820 damage beast på ham. Mm. Så hvis det er, at han gør sig forhåbninger om at komme langt ind, eller komme ind i nærheden af de her carries, så skal han jo til dig sit early game foran, og simpelthen få sin, enten sin laner til at snowball, eller så skal han snowball sig selv. Ja, helt enig. Jeg tror heller ikke, at han kommer til at lægge main fokus på botlane. Og det er også derfor, jeg tænker lidt, at det er der, hvor Karma kommer ind, fordi Karma i sig selv er selvfølgelig altså, super stærkt. Hendes Empowered Shield eksempelvis, og hendes poke potential laning phase også, giver meget. Så jeg tænker også, at du kommer til at se en Cesar, der kommer til at lægge rigtig meget fokus omkring midt- og toplane som udgangspunkt. Og så egentlig lade midten være, hvad det er, fordi matchupet i sig selv alene burde egentlig tilfalde Supernova, netop fordi det er Syra Khan. Jeg kunne også forestille mig, at hvis jeg sidder og kigger på det nu her, så kan jeg helt, helt klart bedst lide Supernovas kombo, eller Supernovas teamkomp. De har typisk Syra Khan i botlane, især på Drakes, så har de relativt Svane, eller så er de relativt stærk midlænder i Svane, selvom han, jeg ved faktisk ikke, hvordan hans sidste nerfs i tilfælde ham oppe i topside, men jeg kunne forestille mig, at han måske stadigvæk hellere ville have haft ham i topside. Men hvis det er, han får, han kommer lidt foran, så gør han jo stadigvæk en uhyre mængde af skade. Altså, selve Supernova teamkamp er meget well-rounded, den er meget, meget standard, meget meta. Hvor Singularity's kamp er lidt mere spicy, eller hvad man vil. Kass er jo selvfølgelig stadigvæk en super stærk midlander, og Cesar vælger at spille Rek'Sai, og hvis det er, han kan utilize komme foran, som han gjorde i sidste game, så bliver det super, super interessant at se. Lige nu, der kan jeg helt klart bedst lide Supernova's teamkamp. Jamen, jeg har det på samme måde. Men også som du selv siger, ikke? Du siger det jo egentlig så pænt, den er meget well-rounded. De har meget af det hele. Ja, det har de nemlig. Og det er jo også sådan, altså, det er jo gerne det, der kan være med til det. Men vi er så småt 10 sekunder inde i gamet nu her, og folk er spawnet i diverse fountains og på vej ud til deres lanes og til de diverse jungle entrances. Så tredje game er ved at være i gang, og tredje afgørende game er det jo så for i aften. Let kampen om, hvorvidt om Singularity kan komme op og duellere lidt nærmere omkring førstepladsen i LCD imod Supernova. Eller hvorvidt om Supernova rent faktisk får lov til virkelig at tage den her førsteplads helt i hus, skulle jeg lige til at sige, når de allerede på nuværende tidspunkt ligger på toppen med 15 point. Jeg kunne så du lige introen, der var på streamen. Det var jo fornøjelse at sidde og kigge på. Det var jo pan out fra midten af riften. Det var fornøjelse at sidde og kigge på. Nej, men jeg vil faktisk lige komme med en hurtig sidebemærkning og sige, at Cesar har 100% win rate i de games, hvor han ikke har brændt flash det første minut. Han har til gengæld også 100% loss rate på de games, hvor han har brændt flash inden for det første minut. Jeg tænker, at... en til faktor. Han har ikke brændt flash endnu. Endnu. Så det vil sige, at teoretisk set, så burde Singularity vinde gamet. Teoretisk set burde Singularity allerede have vundet gamet nu. Jeg tænker bare, det er en lille interessant stat. Jamen, det vil sige, at vi har allerede på nuværende tidspunkt fået callet vores første game. Tak for i aften. Jamen, skal vi ikke bare mødes igen næste mandag, så synes jeg lige tak for jer. Hej. Jo, hej. Farvel og tak. Åh, nå. Men prøv at se, hvor lidt op, så står han. Ej, ja. Til vi, han vidste det. Ja, han havde godt lidt lurt, den der. Hov, ja. Der er ikke nogen op i lænen. Jeg ved, at man står i Riverbrush. Ej, det var lige... Jeg havde lige håbet på det. Nu havde jeg lige brugt så lang tid på at stå og takse eller times IQ. Men det der spørgsmål var det. Respektive lanes. Stille og roligt god poke fra midlane her fra Vivi. Botlane også sådan lidt frem og tilbage. Ikke det helt store der, og hverken top eller jungle. Rimelig solid, normal standard routes, de får taget sig her. Højst sandsynligt med mulighed for, at vi ser den kære Cess og top lane måske. Selvom det godt nok ligner lineups så småt, så er det ud for pushet godt nok. Jeg tror, det er tredje gang, jeg har set Rek'Sai blive ramt af det her... jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Måske lige prøve at holde øje med det. Det her Nevermove. Jeg tror, det er tredje gang, jeg har set Rek'Sai blive ramt af Nevermove allerede nu her i starten. Umiddelbart er det ikke super, super heldigt for ham. Nej. Men det kan jo være, at det bare er... Der kommer top ganket, flashen connector her også, og der bliver burnet. Men
ikke noget yderligere. Når ind, ind under tower og i sikkerhed, og når lige at tage tunnelen tilbage igen. Det var det, vi snakkede om i, nede i bossite, og det er nøjagtigt det samme, du kan lave i hvad hedder det, op, hvis du er bluesite. Så ganske, ganske udmærket spillet fra, og hvad hedder han? Cæsar. Ja, fra Cæsar, tak. Fra Cæsar, og se om han kan repeat gang det her og straffe den her flaskelyse sukker. Mhm. Ja, for det er jo det, og det har vi jo snakket om gang på gang. Og det kan faktisk næsten ikke stresses. Man kan næsten ikke stresse det nok. Der er virkelig mange, der ikke gør det her i LCD. Ja. At når det er, vi ser de her summon og burns rundt omkring på mappet, det er lidt ligesom om folk, de glemmer lidt, at der er nogen, der ikke rigtig har summoners. Ja. Det bliver ikke prioriteret. Det er et spørgsmål, om det er en fejl at time, eller en fejl i timingen fra holdens side, eller hvad det ellers er. Ja. Men ja, du har ret. Der er rigtig, rigtig mange hold, som ikke får... Så kan du se, Cæsar, han gør det igen. Ja, lige præcis. Der er han tilbage. Der kommer han. Der er sådan, det kan være nok komme ind op og flash et nok op et på os tilbage, og der er slet ikke nogen vej tilbage. Dinosauren må ned og ligge. First blood. Singularity. Top lane. Og det er faktisk et ufatteligt uheldigt sted. Eller ikke et uheldigt sted, men det er uheldigt for selv at dø nu her, fordi han bliver der en fuld cannon med plus en enkelt CS eller to. Ja. Hvis det er, han selvfølgelig ikke vælger til at blive tilbage. Som han jo selvfølgelig gør. Jeg havde lige overrated de der death timer, skal jeg godt fornemme på det hele. Så det er jo selvfølgelig en fejl for min part. Ej, men det plejer gerne at være cirkus 45 sekunder her fra de første 4 minutter. Ja. Jeg tænker, du spiller LOL på hard mode, kan jeg høre på det hele. Ja. Ja, men det er det nemmeste. Det er hardcore. Når man er død, så man er død permanent. Sådan er det bare. Du kommer aldrig tilbage igen. Ja. Jeg kunne forestille mig, at du er ofte ikke er med i gamet mere end 3 minutter, kan du forestille. Ja, men det er sådan noget i den stil. Det er fordi, det er mit team, der gør det. Det er deres skyld. Ej, en ganske mærkelig start her fra Cæsar. Meget. Ikke det helt store. Det var selvfølgelig mangel på flash fra både Cæsar og Telvi. Lindrup træder dog stadigvæk til flash. Jeg forestiller mig, at det bliver straffet en gang eller to igen, hvis det er Cæsar, eller Cæsar han er, kan få det hen. Mm-hmm. Det kan også være, at han vælger at prioritere bot side. Han tager en lidt alternativ. Der bliver pinget nu her til at, hvad hedder han? Ja, den kan Cæsar kunne finde på at være der. Oh, snedig. Sniger sig ind ned i botlane dernede også over Golem Campen. Ej, det kunne godt tænkes, de vil lave et eller andet her, og også en stor wave, de har med sig ind under toweret til gengæld. For også pushe det virkelig hårdt her, for at det ikke tager for meget damage. Så ser det ud til recall, eller hvad? Summer den fra mig tilbage! Hvad hedder han? Vivi er også på vej ned igen. Og det kan være, at det er lidt her. De skal ud. Det skal gå hurtigt. En Vivi, der kommer ind. Flashen connector her også. Double flash. For den ejede det hele her, og Cæsar er der også for at hjælpe. Alle sammen der snede nu her til gengæld fra Singularity Spotlane her, og Chill Smiten. Alle mænd, der er hurtigt her på tasterne, skulle lige til at sige powertrækkerne i botlane. Men, ganske udmærket spillet fra både SuperNova og Singularity, de får kollapset op til flere gange, når lige vil se på de respektive botlaners. Bestemt. Ganske udmærket. Så vender spillet ellers bare til sin normale state igen. Der bliver brændt alle 4 summoners fra Singularity's botlane. Lash Norum kommer ind her og Ignite en connector. Jeg ved ikke. Lidt problematisk for Roligan måske. For Rolig at han vælger at skubbe lidt for langt frem. Og ikke respektere, at de måske stadigvæk kan være i lane. Især fordi de ved, at der ikke er blevet brændt nogen summoners. Fra SuperNova. Så lidt en fejl for rolighed, men ellers ikke det helt store. Mm-mm. Men til gengæld så har de heller ikke nogen flashes nu her til gengæld på... Cæsar der kommer ind nu her også. Chillsmiten bliver ramt også. Lige en Q på efterfølgende. Shieldet kommer ind også her, og så får vi en front her. Front 2 damage, den kommer ind. Men jeg når lige at få killet her også på Drakes. Ganske, ganske udmærket. Også lækkert, at de gør det inden, altså rolighed kommer tilbage. Selvfølgelig ikke for ham, men ellers lækkert nok, fordi ellers så ved de, at SuperNova spotlane er tvunget til at gå tilbage, når det er, han kommer. Ja. Så, men nej, Cæsar har virkelig været en stor faktor nu her de sidste 2 games. Allerede nu hedder det. Mhm. Meget. Det skal man få, fordi han er level 6, Cæsar, så der kan være mulighed for, at han kan vise at tage over i gruppen.
Så bliver Daivo nødt til højde her, og Void Rush! Nå, no, wow! Nå, no, for flashet! Nå, no, okay, nå, no, flash ud, men ryger til burnen, skulle jeg lige til at sige. Når alligevel at dø, ja. Hold da, det var lige ved at næsten. Når for at tage tunnelen ud her også til gengæld, og Cæsar er i sikkerhed. Ganske udmærket spillet. Lidt en uheldig situation at være i fra Nitter. Han... Ja, jeg tror godt, han ved det. Det var ikke super heldigt, men... Men sådan er det. Især også fordi, at Cæsar han kommer til at dække 6 på. Jeg tror, det var den wave, han var i gang med at pushe dernede. Mm-hmm. Så der er ikke rigtig nogen mulighed for det, fordi han så kan vise, at han savrer ikke noget med det her. Med hans ult, Void Rush. Ja, det er lige præcis. Er det ikke Void Rush? Jo. Void Rush, det er rigtigt. Og jeg synes, han, altså det første game, det var meget questionable fra Cæsars side. Ja. Men jeg synes, det game, vi så, andet game på hans Rek'Sai, og allerede nu her i third game, altså det tredje og sidste game i aften, ja, der har han det virkelig også godt allerede. Han har gjort det super godt. Slet ingen tvivl om det. Slet ingen tvivl om det. Han har virkelig, virkelig spillet godt for den her serie, eller i den her serie. Mm-hmm. I hvert fald de sidste to games. Lidt uheldig at se, man skulle også Harps. Den er han ikke interesseret i at dele med nogen, den der kan man godt se ind i der. Nej, det kan jeg egentlig godt forstå. Den gerne selv have. Det kan jeg egentlig godt forstå. Vi ser Rexon og Rotateren, eller bare begynder at play sådan noget version rundt omkring River. For det nærede lidt af room potential, eller ikke room potential, men for det nærede lidt af de muligheder, han får med at komme og gank. Jeg ved ikke, så er ikke straks en rumbot. Godt med damage her også for Rexon. Ja. De får trainet meget sådan lige, synes jeg. Og også relativt lige i CS. Men jeg kan forestille mig, at vi kommer til at se et gang fra Cæsar omkring midlane nu her, om ikke så længe. Han har sit flash op. Jeg tror gerne, han vil brænde det her flash fra Vivi. Især fordi de har prioritet i top lane river, eller i topside river, så han kan komme ind relativt uset. Ja. Counter-attacket kommer ind her også, men der er til gengæld ikke flash. Og Cæsar er on the move. Men ser ud til, at begge hold trækker sig tilbage her til gengæld herovre. Der kommer Rakan engaged her fra, hvad hedder det, Best Tactics. Og faktisk ender med at få secured double kill her til Vivi. Hurtigt på aftrækkeren, og super lækkert rotate. Helt vildt. Super lækkert rotate fra hvad hedder det? Fra Best Tactics. Lidt uheldigt, at Rexon misser sit ult. Der skulle man måske have valgt at kalde... Og har kaldt ganket af der, men især også fordi de ved, at han misser noget fra botsiden. Det bliver simpelthen gratis drag til SuperNova. Men ellers ganske, ganske udmærket spillet fra SuperNova. Mm-hmm. Ja, og jeg har, som du selv siger, uncontested Drake. Ja. Og hvem vil ikke gerne have en Mountain Drake også? Lige præcis. Det gør livet lidt nemmere. Især fordi, at hvis vi nu endelig kommer til Baron og alt det her, så... Altså, Singularity vil selvfølgelig også gerne have den, men Baron og Tower og sådan noget kommer til at smelte både med fra Caitlyn, men især også fra Rexons Cassiopeia. Cassiopeia er bare sindssygt god til at tage de her objectives, som for eksempel Baron. Mm. Ej, det er lidt af en machine gun, kan man sige. Ja. Det er det godt nok. Også like rimelig solid pressure her over det hele på med. Vi synes virkelig, at Cæsar formår virkelig at være over det hele, mere eller mindre, og virkelig, ja, altså, få lagt det global pressure på alle, synes jeg, egentlig, fra SuperNova. Helt enig. For han har været top, gjort det godt stykke arbejde deroppe til gengæld, lige boosted shield, skulle lige til at sige der, for at komme tilbage, lige for at komme væk fra den kære Jax. Ace in the hole. Men ellers, stille og roligt, som udgangspunkt, lige nu i hvert fald, kan man sige. Jeg kunne forestille mig, at Cæsar begynder at kigge igen, måske efter midlane. Fordi de ved, at flashet fra Vivi er nede. Ja. Dog skal der lige laves noget forarbejde og få lavet noget... Eller få lagt noget vision ned omkring jungler og så videre, eller i gangpath og så videre. Men ellers så lige nu ser det ud som om, at spillet er ved at være kommet til et relativt lille standstill nu her. Kommer Cæsar ind her til gengæld. Og Gazen når desværre ikke at stunne til gengæld, men White Russian er nok. Under turret. Ganske ude mærket. Jeg tror også... Jamen... Rexon har ikke, desværre ikke været så heldig på hans...
for hans petrify engages indtil nu, men jeg tænker, at det kan han sagtens nå at råde bod på, han er længere hen i hjemme. Ellers to lækre sidesteps og et ganske udmærket game fra Cesar. Det var også det, vi snakkede om nu her, da Vivi han har sit flash nede, at det vil han komme til at byde for, hvis det er, at de ikke har 100% vision omkring midlane. Ja. Ja, og toplane, det er jo egentlig, hvordan man nu ellers normalt vil se en toplane. Den ene skubber lidt til den anden. Altså, det er våde sokker over det hele, skulle jeg til at sige. Noodle fight. Jamen, det her er en gammel joke. Det var bare lige mig, der lige faldt tilbage på noget andet. Du ved, man slår hinanden med sokker, ja, ja, som en bud og bud fight. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Nå, det var godt. Det var godt. Så, men jeg har aldrig nogensinde i mit liv hørt våde sokker. Jo, for fanden, det er det nye. Har du ikke hørt om det? Nej, det har jeg dog ikke. Det kan jeg slet ikke forstå. Men hvis vi sidder og kigger på linerne, jeg sad faktisk og tænkte på det i draftfasen. Ja. Jeg kunne egentlig godt have tænkt mig at se måske noget lidt andet end tank. Måske en Camille. Der er nogen der er med tilbage. Der bliver kort der til gengæld. Der er slet ikke noget at gøre det for rolighed. Når ingenting og dobbelt TP bliver brugt, cancelet fra begge sider til gengæld. Ja. Ja. Jamen, SuperNova har vision hele vejen ned igennem river, og det bruger de selvfølgelig. Og mens jeg er i rolighed, så vælger jeg at stå og recall. Jamen, ja. så kan man lynhurtigt blive punished, og det er også det, der sker. Ja. Så der er ikke så meget ved det, udover ganske udmærket vision control fra SuperNova i ritter. Og en lille smule greedy spillet fra, eller ikke greedy, det er jo forkert ord, men en lille smule respektløst, eller hvad man vil kalde det. Ja. Fra manager og rolighed, de vælger at stå bag det, hvor de gør. Ja, men der er jeg slet ikke uenig med dig. Det var lige risky nok at vælge at tage den i lanen. Ja. Specielt når de ved, at Rakan kan lave det hard engage, som han nogle gange kan. Og man må sige, altså standing wise, der står de relativt lige, Drakes og Manjai. Så det er, at de vælger at gøre, som de gør, måske lige risky nok i sig selv. Vi får lige hurtigt, så får vi en lille pause ind fra Telvi, der skriver, at han har lag. Ja. Det kan selvfølgelig være, at han refererer til taktisk pause. Taktisk pause. Ja, meget, meget kort selvfølgelig. Ja. Det er inden stormen kommer, som vi kan se på botlinen. Ja. Men jeg tror, at counterattacken kommer ind her også og connecter, og to mands og flash void rushen kommer ind her også, og igniten er på, men dumpen 19 år trækker sig ud her igen, og vi ender faktisk også med i mellemtiden at se en Raxxon, der ender med at må bruge sin purifying gaze og flash ud, og i mellemtiden ser vi både Featherstorm og the quickness connect, men ikke nok til at få secure de her kills her på Singularity. En meget, meget glad Menjai, formoder jeg, der når at få næsten med tilbage i fountain og få healet op. En meget, meget glad Menjai. En utrolig ked af det, Vivi, kunne jeg forestille mig lige nu. Ja, det var ret tæt på det der. Jeg overvejer lidt, hvorfor Singularity ikke bankede noget før. De vidste, at de ville blive kollapset på. Blandt andet med de wars, de havde nede igennem, og de ved, at der mangler alle steder fra lanen. Og de vælger at turn en lille smule på Nidda, så han køber egentlig bare tid til, at resten af hans team kan rotate. Mm-hmm. Det er faktisk heldigt fra Singularity, at alle kommer væk. Mm. Det burde have været måske 3 eller 4 kills til SuperNova. Vil jeg have set det sådan i hvert fald. Holy moly. Jamen, og i mellemtiden alt det her også, det sker, de ligesom får roteret ud på pladserne og Singularity får resettet. Så ser vi også SuperNova rent faktisk nå at få 2 towers yderligere. Ja. Så altså, alle tier 1 turrets er gone på Singularity. Ja. Men igen, det er jo det her, der er lidt. Det er det, der kommer til at ske, når det er, at de er bagud på en rotation. Eller at de kommer til at være så low. Det er, at de har tid til det. Og især fordi Telvis TP var nede. Så det burde egentlig have været. Det er Linux selvfølgelig også, men det burde have været gået mere galt for Singularity, end det gjorde. Sundt, at Singularity skal ind få fingrene i den her Herald, for det kan være med til ligesom at åbne op for mappet fra deres side af. Ja. Så de kan få lov til at komme lidt ind. Sejnulten kommer ind her fra lineups. Slående connector.
Og knock up dem efterfølgende også. Og chill smiten ikke meget at komme efter. Det er rimelig clean executed, synes jeg selv. Og uden brug af Void Rush fra den kære Cæsar. Og Harolden er også i gang med at gøre sit arbejde i midten inden. Jamen, en kedelig Nita. Nita, der bare står og bare tænker, nå, ja. Nej, men yeah. Nej, men igen, det er jo det, bare det her punishment, at de ved, at vi splasher nede. God damage der fra Raxxon kommer ind her, og så flash nok op en connector! En død Nita efterfølgende, når de har grædet lidt over taget og får lov til at gå med i graveyarden, skulle jeg til at sige. virkelig et solid push, de får lavet nu her, Singularity. Ja, ganske udmærket, og især fordi Menjai bliver stående oppe i topside. Sindssygt! Og så det quickness kommer til at ramme hernede også efter, hvordan jeg er på Raxxon og bliver bare poppet! Feastet! Spørgsmålet er, om Singularity rent faktisk får lov til at komme ud igen. Heldigvis, det kan. Det her burde koste tier 2 for, hvad hedder det? For Singularity selvfølgelig, men Menjai har fået lov til at pushe lidt i topside. Og har ikke været med til fight, men det har vi set. Jeg tror, det var også under Copenhagen Games, hvor vi først så vi... Lineups, der sidder splitpushet med TP op, hvor de så ikke valgte at komme til fight. Og så gik der små 10 minutter eller sådan noget i den stil. Og så gjorde Menta nøjagtigt det samme 2 eller 3 gange i streg. Ja. Ganske, ja, men det, jeg er helt enig. Ja. Jeg er helt enig med dig. Hvad tænker du så, vi kommer til at se nu, Samia? Altså, vi kan sige, altså Baron er oppe om små 35 sekunder, og der er umiddelbart ikke nogen Dragon, så... Du svarer jo lidt selv på spørgsmål. Ja, men du skal jo fortælle mig en lille historie. Jeg vil gerne høre din stemme. Så vi kan jo så småt se, at det ved jeg godt, du gerne vil høre min stemme. Det er også okay. Cæsar og resten af Singularity for undtagen lineup, som selvfølgelig er TP. Jeg er begyndt at skabe en lille smule vision heroppe, og det er bare den her dejlige burn dance, som vi ser et par gange i fejl, men det til gengæld, så er det også rart at sidde og kaste den til lige, fordi at man ved aldrig helt rigtigt, hvad der kommer til at ske. Nej. Fordi det kan være, at man får en pick på supporten, og så kommer burn, og så lader man jungleren komme ind, og så taber man alligevel, fordi det er en 50-50 burn, man går ind til. Ja, men det er rigtigt. Umiddelbart vil jeg mene, at hvis Singularity, altså Supernova, hvis Supernova spiller den her korrekt, så burde Singularity aldrig nogensinde få et ben til jorden. Blandt andet med den her choke-up. Feast combo sammen med Dumpen der smite. Har du nogensinde har du mærke til, hvem der ikke har boots? Post. Ja. Ja. 20 minutter inden game og ingen boots. Hvem tænker du på, undskyld? Cashew Fire. Nå, jamen Raxxon kan jo ikke have boots. Nej, det ved jeg godt. Jeg sagde, jeg nåede bare lige se chatten en gang. Jeg tænkte sådan lige, nu, så skal jeg lige høre, om du falder for den. Jeg blev lige nødt til at høre. Jeg så og kiggede sådan, nej, hvordan er du ikke boots? Du kan jo ikke købe boots. Nej, men jeg troede lige, jeg kunne fange dig. Jeg troede lige et eller andet. Jeg tog chancen. Nej, det havde nok. Hvad er det dog for noget? Ja, se, ej, det er Raxxon har det ind, der. Det er som at se ham spille beer pong, jo. Det er rigtigt. Ja, det er ikke engang løgn, det er rigtigt. men ellers, stille og roligt. Ja. Først ser vi Singularity kommer ind for at poppe med Vision rundt omkring. Og så ser vi selvfølgelig bare Supernova gøre det samme. Lille fight for Menjai, eller for skyld for rolighed. Stille og roligt. Ellers bortset, fordi jeg synes faktisk, det var et godt forsøg for rolighed til gengæld op omkring Baron Pettet, i håb om at både at kunne nå at få sat Baron i gang ved at ramme med goen, og så se, om han kunne nå at få den her snare ind i forhold til hans W, og så se, om han rent faktisk kunne få tabet dumpen Nita ned på hans self-pull. Og så måske kunne force ham til at back. Det kunne potentielt, hvis godt have sat et eller andet op for Singularity. Det vil i hvert fald have givet meget mere control, end de har på nuværende tidspunkt. For det er virkelig den her Baron Dance, der er ved at starte op. Der er virkelig meget vision op. Altså, helt vildt. Ja, det er et stort juletræ. Men igen, jeg kunne måske godt have forestillet mig, eller jeg kunne godt have lige og have set Rift Herald i stedet for at blive brugt i midt. Der hvor de allerede er foran og i gang med at position ind, hvor de er helt sikre på at få det tower, jamen, så brug den i botlane nu her, når de ved, at Baron kommer op. Få skabt noget pressure i botlane, eller i botlane. Og så, jamen, så brug det pressure til at komme med en gratis Baron, ikke en gratis Baron, men at få skabt noget mere pressure på den her Baron, frem for ikke rigtig at have nogen mulighed, fordi lige nu venter begge hold på, enten at de får et pit, eller at det ene hold vælger at starte en unfortunate Baron fra dem.
Jamen, i forhold til Dragon, for den er oppe, der går et minut. Så det er sådan lidt, altså, prioritering. Og også i forhold til Vision. Og hvordan lanesene pusher, altså makroplade i det. Så det er sådan lidt... Ja. Jeg er lidt spændt på at se, hvad det er, de egentlig faktisk ender med at prioritere i løbet af gamet nu her, de næste par minutter. For det kan meget hurtigt gå galt. Ja, det kan det helt sikkert. Det kan det helt sikkert. Også Goldwise, altså de har virkelig fulgt hinanden mere eller mindre tykt og tyndt igennem de sidste 23 minutter. Ja, igen, siger, vi er 23 minutter indgame, og vi har en gold difference på cirka 400 gold. Det er minimalt. Mm. Jamen lige præcis. Og de fleste af de her, eller det meste af det her gold, det ligger jo på sådan en som... Eller gold difference, undskyld, ligger på blandt andet på Menjai. Og så ligger den på... på Linops. Og så ligger den på en rimelig stor... Altså alt gold difference fra Rolig... Eller fra Roligans side. Singularity side ligger på både Menjai og på Linops. Og alt gold difference fra Supernova, den ligger faktisk alt sammen på positive vibes. Altså på tactics. Som er op cirka... 1300 gold i forhold til Aurora. Oh, come engaged her også, det money bliver aktiveret. Og et godt void rush der for at evade fæderstormen. Eller undskyld, ikke fæderstormen, undskyld. Det er void biden. Blade caller hedder det. My bad. Yes. Jeg så faktisk ikke mærke til, hvad der brugte op. Der er sammen med Lars, der blev brugt Cæsar. Der var en flash Cæsar kommer ind i håb om at få kort her. Men ikke, altså, ganske enkelt bare uheldig, og står lidt alene, faktisk. Men det er virkelig en lang Baron Dance, det her. Der bliver virkelig, der bliver smidt nogle wards på jer. Hvis der er noget, man bliver rig på i det game her, så er det, eller ward clearing. Ja, det er nok, det er den største, det er ikke minions mere, det er wards. Nej, men ellers så ser der ellers ikke så meget. Rackline kan være en lille bitte smule caught out. Der bliver også penge fra både eller fra Supernova side nu her. Ja. Men der sker ikke så meget ved det ud over det. Ja, man kan også sige, hvis du kigger på botlanen lige nu, den pusher i favor til Supernova. Lige på nuværende tidspunkt. Den er ved at blive rimelig stor, den wave her. Den clasher ind på taget her lige om et ganske, ganske kort øjeblik. Og de ser også for at blive ved med at holde det her pressure midt. Og alt det her kunne faktisk godt til sammen ende med at lukke op for en Baron til Supernova. Ja, fordi Lindos har ikke noget TP. Og han har sit ult, men præcis. Hvis han skal styre det igennem der, så skal vi sætte noget musik så. På, så vi har lavet Drift King tema. Så sker der noget her. Lineups uden TP. Og Supernova er så smak ud af gang her. Uish! Kommer The Quick her, eller The Quickness her fra Best Tactics i håb om at kunne få holdt dem ude her. Rimelig one-sided Baron, vil jeg sige. Ikke rigtig noget at komme efter. Du kan ikke rigtig outsmite den her beast her, hvor vi faktisk i mellemtiden ser en Vivi, der må lade livet. Og ender faktisk med at få et double kill. Og ja, Ace in the hole når lige og ja, få Ace'et, skulle jeg næsten lige til at sige. To mand stadig i live her fra Supernova side her. Best Tactics, a.k.a. Positive Vibes og Telvik tilbage. Sindssygt god capitalization på den Baron. Virkelig. Singularity. Selvfølgelig, de Supernova får taget den her Baron, kommer kun ud med to members, der har den i live. Det vil sige, det råber simpelthen op for, at Singularity kan få lov til at push den her midlane og få åbnet cracket base, simpelthen. Og det er simpelthen lidt en fejl fra Supernova side. De er lidt... Der er ikke mere at komme efter her, det ser ud som en død dinosaur! Nu skal de til gengæld til at løbe, fordi nu er der næsten alle sammen i live fra Supernova. Nu har de fået et mad. Nu har trækket til sig her og livet ud fra Dome Bandita. Ganske udmærket. En powered shield movement speed tilbage her. Tilbage i safety og få resettet her for Singularity, så vil nok være det helt rigtige at gøre. Nej, men igen, en lidt split fight fra Supernova, det her med, at... De tre mænd der står på Baron, så de to mænd der turner på Rakshan. Rakshan tager en lille smule aggro. Og så når Baron når helt ned på, jeg tror det var 400 HP, inden bliver taget af... Jeg kan lige prøve at se, hvem der var der tog den overhovedet. Ja, inden, hvad hedder han, inden Telvi, han får feastet den her Baron. Nej, ikke engang. Jo, det var ham, der får feastet Baron. Så... Det er... Meget, meget messy fight, fordi med det samme, de får Baron, så er der nogen, der begynder at disengage, nogen begynder at trække sig en lille smule tilbage. Hvor Singularity siger... Årskyld. Det er okay, du skal ikke kløjes i det. Ja, det er lige for.
Ja, ah, okay. Nej, hvor, hvor der er to eller tre mand, der begynder at disengage fra, fra SuperNova. Mm. Og hvor Singularity simpelthen bare har det her pick up letter, hvor de bare kan vælge. Hvor først Vivi, han vælger at tage en toe-to-toe med Raxxerne. Det kan han desværre ikke holde til. Og så kommer også PSS, og han kommer ind og får lukket ned for, for Nita. Så lidt en uheldig fight for, for SuperNova. Og en lille smule miskommunikation virker som om i hvert fald. Er det kun mig? Er gamet frosset, eller er det kun mig? Det er kun dig. Wow, okay. Det lyder ikke særlig rart. Nå, jamen, jeg kan også bare sidde her og spamme plus på numpad. Det er bare ikke det samme, for så er gamet sådan lidt i slow motion. Jeg kan også din... Nu svandt din Skype også lige pludselig. Kan jeg sikkert se. Så jeg ved ikke, om det er, hvad der foregår. Jeg sidder stadigvæk inde i gamet. Interesting. Det er dejligt, at vi kan få brugt alle de her... Nå, jamen prøv, så har jeg lige en hurtig comment at komme med, så midt i det hele nu, hvor jeg alligevel står i min uheldige situation. Hvem mindre der sker en fejl, så må du bryde ind. Men du ser ud til at ske noget nu her. Jeg spoler fremad, så hurtigt jeg kan. Ja, det ser ud til at virke nu. Så bruger egentlig bare lidt tid på at få cracket de to tier 2 turrets. Men hvis de kan få interrupted recalls fra Singularity, så får Mendjai rolighed for masser af tid på det her top tier 2. Så det er egentlig bare et byt i botlane for top tier 2. Ja, jeg er med igen, by the way. Det lyder godt. Hvad hedder det? Nej, det jeg ville ind på, det var lidt omkring den der flash der, som du nævnte tidligere. På den kære sæsser. Nå! Med hvorvidt, at hvis han ikke havde brugt flash inden for det første minut, så havde han 100% winrate. Ja. Hvis han havde brugt flash inden for det første minut, så havde han 100% loss. Ja, sådan som games ud lige nu, så vil vi sige, hvis det er, man bare gerne vil vinde over Singularity, så skal man ikke tænke så meget over, hvorvidt om... Man skal vinde makro-wise. Man skal ærligt talt bare få Cesar til at flash. Man skal bare en vade. Ja. Og så vinder man. Det igen, så vinder man. det er det, jeg har hørt. Jamen, jeg er lidt spændt på det, fordi det hele taler lidt for en lille smule Singularity vinder, fordi dinosaurerne er også uddøde. Og vi har jo en dino med i gamet. Og vi har en 100% winrate Cesar, som ikke brugte flash det første minut. Så det er sådan lidt, det taler lidt for Singularity, at godt kunne gå hen og vinde det her game. Ja. Jeg ved ikke, hvad du selv tænker, men jeg synes, logikken bag det giver god mening. Altså umiddelbart tænker jeg ikke så meget over det der, Marielle, om den. Du har lige fanget mig lidt på sengen. Men en af de ting, som måske er rart for Raxxerne skader voldsomt meget. Virkelig meget! Det var lige før, der var en dumt banditter, der var ved at opgive livet der for et øjeblik her. Men en fødselbreak er blevet startet. Det er ikke meget at gøre her. Død choke, ja. Ja. En dinosaur her på tur. Vi kan kalde ham Lillefod. Hvis der er nogen, der har set den, der er ikke så meget at komme efter her. Telvik, total out of position. Men igen, Minjai har ikke været død endnu. Og han er så småt ved at blive... Nu er det roligt, der har lag. Mm. Jamen, jeg ved ikke, det kunne godt være, at der er flere. Der var jo også blandt andet noget i går. Ja, Minjai er også lige. Præcis. Telvik, der er mange, der ryger nu. Ja, det er det godt nok. Ja. Jeg tænker, vi lige giver det lige i 5 minutter eller noget, hvor vi lige kan sidde og holde bolden lidt kørende. Nej, men den her Minjai, han har de her tre items, og det har Drake selvfølgelig også. Men den her, de her kills, det her en kill, to assists, og så den her lead på omkring 40 CS, den gør altså, at han har fået lov til at købe en Last Whisper, han har fået lov til at købe en Vamp Scepter. Så han har noget lifesteal, han har noget mere sustain, han skader lidt mere på tanks. Og alt i alt ser Minjai lige nu lidt bedre ud end Drake's. Ikke fordi ikke som i mekanisk eller noget, men som i, at Drake eller Minjai lige nu bringer mere til en teamfight i form af skade. Mm. Og det samme med Raxxon. Ja, men det er rigtigt. Så lige nu, der er det sådan lidt... Skal vi lige prøve at se, jeg får lige at vide, at der er en mekan. Men ja, det er rigtigt. Men også nu her, hvor vi også ser folk, de sidder og prøver at reconnect igen. Men der var flere, der havde issues i går også. Det var noget med noget, var det, jeg kan ikke engang huske, var det Yahoo i hvert fald, eller hvad det undte lige var for noget, der i hvert fald var nogle problemer, kan jeg huske. Var det ikke sådan, det var? Ja, det var i går i forhold til, da vi sad og... Nej, det var i dag, undskyld. Det var i dag. Jeg ved det. Da vi sad og spillede her tidligere, hvor din kammerat også havde nogle netproblemer, i forhold til, at der var nogen, der var ved at lave et eller andet. Ja. Ikke, og det kan være, at de er så uheldige at være udsat for det samme. God knows why. Ja. Det kan ske. Ja. Men ja, det kan.
men alt i alt, nu begynder vi at være så, altså selvfølgelig betyder goalien begynder at blive 2.500 goalie til Singularity. Den betyder ikke så voldsomt meget normalt, fordi vi begynder at ramme det her spot, hvor alle folk de har de her tre items, og så videre. Men igen, problemet, eller ikke problemet, men det der også lidt er, det er, at der ligger en goal lead på tactics over rolighed på cirka 1.200. Ja. Og så bundler du lige 1.000 oveni i den goal lead, fordi at selvfølgelig, selvom tactics han har en goal lead på 1.200, 1.000 goal, så er det jo stadigvæk ikke en carry, hvorimod at goal leaden på sådan en som Menjai over Drakes, den ligger på cirka 2.000 i sig selv. Så det er ikke nødvendigvis, hvor meget guld der ligger der, men det er, hvor det her guld det ligger henne. Mm. Og nu har vi Cesar, han har lige fået boxblot, så det er også en lille pause. Der sker ufattelig mange ting i øjeblikket. Jeg ved ikke lige, hvad og hvorfor, hvordan og hvorledes. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt og beklageligt. Men altså, man kan da krydse fingre for, at tingene de, falder til ro igen. Selvfølgelig så. Ja, kommer hurtigt tilbage her. Meget hurtigt Cesar derinde igen her, ser det ud til. Han er klar til det hele. Men bortset fra det, 4 dragons er nede nu her. Vi har en enkelt til Singularity i form af en Infernal Drake, og så har vi 3 stykker på SuperNova side her, som består af 2 Mountain Drakes og en Ocean. Og de fik secured Baron. Ender med at miste 3 mand. 2 mand i live med Baron efterfølgende. Med umiddelbart, sådan som det ser ud lige nu, rimelig dominerende Singularity, synes jeg selv i hvert fald, ud fra omstændighederne, er det push, det pressure, de bliver ved med at konstant at have, både i forhold til midlane, som de fik ind, men også i forhold til den nuværende botlane, som de er på vej ind. Men igen, vi bliver også nødt til at highlight Cesar, fordi Cesar har været en kæmpe stor faktor i det her game. Virkelig. Vi ser lidt det samme handbill, som sidste gang, vi ser Black Cleaver og Warrior Enchantment og så en GA. Så han har måske ikke så forfærdelig meget HP, han har de her 2.000 guld, og heller ikke så forfærdelig mange resistances, men hvis han nogensinde kommer ind på Drakes, eller Vivi, eller nogen i den stil, så skader han rigtig, rigtig, rigtig meget. Ja, men det er rigtigt. Sam, ui, når ikke at komme ud der, sætter sig til gengæld. Nå, lige at få flash counteret attacket op der til gengæld, og hurtigt battle dance nok op her til gengæld fra Positive Vibes, a.k.a. Hvad hedder det så? Best Tactics. Og fortsætter videre yderligere ind. Og ender faktisk med at få et dobbelt knock-up efterfølgende, hvor faktisk Raxxon når at få kill secured her, hvor i mellemtiden også, at Vibes når at gøre det samme, eller Best Tactics. En mand nede fra hver side. Menjai. Crucial loss. Når for 16, men efterfølgende når faktisk at bare tilbage igen. Lineups her ender med at være en fuldstændig devastated Sion. Super lækker spil her fra SuperNova for om det er nejet muligheden for at bruge Blastcone Nova Brawlen, eller over væggen hedder det så på dansk, om til Cesar. Jeg troede virkelig, nu har vi de DC. Der begynder at ske ting, altså. Nej, jeg troede virkelig til at starte med, at Drakes ville, eller at Tactics og Don Benetta var gået for langt ind. Fordi de virkede virkelig sådan, de ville virkelig gerne have det kills der, så de brænder 3 summoners på det alene. Men det at Telvi kommer ind med et flank TP, super, super lækkert spillet fra SuperNova. Og simpelthen bare, det er bare et catch. Der er ikke så meget over det. Fordi Singularity er simpelthen ikke klar på det. Så skal jeg lige prøve at se. Nu sker der noget med deres Discord. Ja. Der sker en hel masse ting lige nu her. Ja, men jeg ved heller ikke lige. Det kan være, at der er en praktikant et eller andet sted, der har klippet et kabel. Jeg ved det sgu ikke rigtigt. Og ja, det er Linup, sorry. Det gik lige. Det var godt spillet. Men det er rigtigt Linups og ikke lineups. Det er min fejl. Men under alle omstændigheder, så virker det til, at der stadigvæk er yderligere problemer, og det virker også til nu, og det bliver ramt på Discorden, så det er nok bare generelt noget forbindelse et eller andet sted, der bliver cuttet eller bliver pillet ved en eller anden art. Og der, de sidder og arbejder på at prøve at få det fikset begge hold til bedste evne. Så det må vi lægge ud fra i hvert fald. Ja, armon ikke. Men det er lidt ærgerligt, det er selvfølgelig beklageligt, men det er desværre lidt ud af vores hænder, kan man sige. Og det gælder også i forhold til holdene, for den sags skyld. Nej, men igen, super lækkert call-out på... Måske må sige, kan du høre mig? Ja. Hallo?
har vi jo nu også mistet noget herfra. Mm-hmm. Okay, super. Jeg kunne bare ikke lige høre det. Det kunne godt være, det var noget, om det bare var mig. Nej, men nej, men super lækkert call-out, eller super lækkert chase, super lækkert picks fra fra SuperNova over på nogle Singularity members, der ikke var helt klar. Det betyder så også, at Singularity eller SuperNova helt klart får en advantage, hvad angår Baron, men Linops har stadigvæk et TP. Det vil sige, hvis Singularity kan formå at stall det her starten af Baron, eller få disengaged, eller komme ind og lave lidt ravage, så bliver det stadigvæk svært for SuperNova at secure den her Baron. Men jeg kunne forestille mig, at det bliver en relativt smertefri Baron til SuperNova, især fordi at blandt andet på sådan nogle som Rexxon der og Menjai, der er der ikke nogen sammen. Nej, det er rigtigt. Og man kan også sige på nuværende tidspunkt, når vi ser det med Singularity øjne også, altså SuperNova, de har altså fået deres base cracked open. Ja. Altså, de har en open inden på midtlanen lige nu. Man kan så sige, til deres fordel har de så til gengæld en botlane, der pusher imod Singularity. Vi har en Baron, der lige blevet spawnet, som også allerede er blevet startet op nu herovre. Men som Singularity udmærket godt er klar over, men Linops, han er død endnu. 13 sekunder. Baron secured. Second Baron er det jo så rettere sagt allerede på 32 minutter til det kære SuperNova. Yes. Og næste objektiv, vi har spillet om, det bliver højst sandsynligt næste Elder Drake, der kommer ned i botsiden af map. Men ganske udmærket picks fra SuperNova, også især med timing, der gør, at de får den her gratis, fuldstændig gratis Baron. Og så er det et spørgsmål, om de så kan få lukket det her game. Eller om de i hvert fald kan få cracket den her base, som er så vigtig for dem lige i øjeblikket. Ja, det er jo så et godt spørgsmål, for når vi kigger på mappet lige nu, så holder de så rimelig godt sammen Singularity. Rexxon blev måske ikke SuperNova. Men hvor vi også ser, at han faktisk kommer ind nu her rimelig hurtigt også, og ja, krydser lidt fingre for måske at kunne nå hele vejen ind med sin Shirelias River, eller hvordan det lige skal udtales. Shirelias Reverie, tror jeg. Ja, Reverie, ja, det lyder meget rigtigt, ja. Det lyder meget rigtigt. Men ja, for ellers så vi jo rent faktisk Menjai og Linops toplane på det tidspunkt. Heldigvis for Singularity har det selvfølgelig en Kaden, der kan negate meget af det her med, at de ikke kan få lov til at steppe ind og slå på det her tower. Og jeg ved faktisk ikke, om de stadigvæk har nogen... Jo, de har stadigvæk mindre de materializes på Linops. Men jeg vidste ikke, hvorfor. Det er en meget stor dino, det der. Ja. Det vil jeg bare lige sige. Den er meget, meget stor. Super lækker call fra SuperNova, der siger, okay, hvad siger du, Mandai? Du lægger en masse traps ud nede i midtlane, jamen så går vi da bare botlane. Ja, ja. Ganske lækker. CJ godt. Først indhæb nede. Botlane. Yes. God damage fra Mandai. Rigtig meget damage fra Mandai. Robtion også der bliver engaged her også til gengæld. Den kære Rexxon, der har lidt problemer nu her, og rent faktisk ender med om at lade livet til den kære dumme Banita. En mand nede fra begge sider af Drake's er også røget tilbage i fountain, mens Fajten her ellers oplever ved med at skalere ud. Vi ser GM blive poppet her på Cesar. En Telvik, der prøver at komme væk, og Void Russian, der kommer ind og får secure killet efterfølgende, og et dobbelt kill efterfølgende til Vivi fra SuperNova. Som stadigvæk har sin kære support best tactics med sig, aka positive vibes, til at kunne siege bare lige en anelse mere endnu. Men tre mænd ned fra begge hold. Det så egentlig ud til at være en ganske udmærket fight for SuperNova til at starte med det. Det var det jo egentlig også til dels ud fra, men Menjai var untouched i langt, langt, langt det meste af den fight. Og det eneste, der gør, at han bliver kort, det er, at han træder udenfor og begynder at slå på Vivi. Vivi trækker sig tilbage igen, men der kommer lidt længere frem, og så engager de overlap på Vivi. Men hvis det er, at han... hvis det er, at den her Menjai, eller den her Kaelin, begynder at få en lidt bedre fight med lidt bedre positioning, og måske med lidt mere peeling fra rolighed, som gik relativt hurtigt ned, så bliver det svært for Singularity. Især fordi, at Vivi er ikke særlig... Vivi skal gerne tæt på for at lande sin spells, og der har Menjai altså muligheden for virkelig at shred ham i det her
små kort exchange. Du kunne se, hvordan to hooks fra Ninja er stadigvæk kun at tage over halvdelen af HP. Elder Dragon smelter fuldstændig. Ja. Non-contestable. Altså, altså lige nu er det SuperNova for alting lige nu. Jeg har fået to Barons og en Elder Drake nu. Ja, og er klar til at siege yderligere med. Singularity er simpelthen bare fra bagud til den her rotation til, at de kan gøre noget. Og når man er bagud, jamen, så er det det her, der sker. Mhm. Men siegen fortsætter på midtlanen. Og den kære Tom, som jeg nok tror, det er, han blev kaldt, forsvandt rimelig hurtigt. Tom. Thomas the Tonk? Ja, yeah, lige præcis. Lige nøjagtigt. Den kære Thomas blev nubbet der af en minion determilizer, eller hvordan man lige skal få snået tungen så pænt rundt om den. Men ja. Du banden, der går hele tiden ind med sin counter-strike aktiveret. Går lige ind, tager en trapper back ud igen. Ja. Men altså, jeg kunne forstå mig, at Singularity bliver nødt til at concede det her outer turret. Eller inhale turret. Jamen også det, der er lidt, det der er lidt ærgerligt, fordi man kan sige, at deres situation lige nu, SuperNova, er jo rimelig god til at betrænding af, at de sidder med Elder Dragon, men de kan bare ikke få lov til at komme ind. Nej, det kan de nemlig ikke. Så men altså, Singularity står rigtig pænt lige nu, inde på den anden side af deres tower, og bare venter pænt og siger, hej hej, jamen, I kan ikke nå os. Og bare sidder og venter på, at den forhåbentlig når at dø ud, og at de ikke når siege yderligere, end de allerede gjorde. Puh, her der kommer meget damage ind på Raxxon der til gengæld. Bare Vivi. Spørgsmålet om de når på den crack nu her til gengæld, så de kan få lov til at komme helt ind til Singularity. Det er andet inner turret, skulle jeg til at sige, der bliver nubbet nu her. Så to åbne indhips, men den ene af dem nede. De gør rigtig, rigtig ondt lige i øjeblikket, og de skal til at Singularity skal passe på. Men igen nu her, når både Baron og Elder Drake begynder at wear off, så... Så har Singularity altså lige en lille breather, hvor de kan komme tilbage igen. Mm. Især fordi, at jamen, selvom SuperNova både har fået Baron, de har fået Elder Dragon, de er jo kun 600 guld bagud. Og igen, det betyder ikke så forfærdeligt meget, fordi de er ved at alle sammen at have de her 5 items. Eller 5 eller 6 items. Men jeg har 5 items. Mm-hmm. Det eneste, han skal tilbage nu her, det er, at han skal tilbage, og så skal han opgive til dem, så han har ca. 2.000 guld tilbage i banken. Linops har 2.000 guld til at sætte de sidste komponenter til. Og Raxxon, han har en Oblivion Orb, som skal opgraderes nu her om ikke så forfærdelig lang tid, men vi begynder så småt at ramme de her 5 items, eller alle de her full build power packs. Mm-hmm. Så det bliver et rigtig, rigtig eksplosivt matcher. Jeg tror, jeg er 39 minutter inde. Ja. Jeg tror også, at begge holdene sidder bare og venter på den tredje Baron, der kommer her om små 25 sekunder. Det bliver the fight to decide the game. Ja, det er 100% sikkert. Ja, det er lige så sikkert som ham i kirken. Og jeg er spændt på at se, hvorvidt om Raxxon rent faktisk kan få lov til at få udøvet den magi, som han nogle gange kan på sin beloved Cassiopeia. Fordi han blev rimelig hurtigt fjernet i sidste fight. Mm. Så... Og man må ikke tage fejl af Cassiopeia, når det er, vi begynder at komme ind i late game. Hun gør ondt, og hun gør virkelig ondt. Hun gør rigtig ondt, ja. Ja. Så En ting, jeg undrer mig en lille smule over, det er, at... Hvad hedder det? At Vivi stadigvæk vælger... Oj, der bliver TP'et ind fra... Så kommer TP'en her. For at få Feasten ind, for at være med til at få secured Baron. Spørgsmålet er, det når at være nok her, tænker jeg, Dragon... Eller undskyld, Baron bliver secured her også af vores Drakes her fra SuperNova. Og vi i mellemtiden ser en Telvik, der er svært ved at komme ud, og et counter-attack kommer ind og connecter her. Der bliver en sindssyg gaze! Der bliver ramt 3 mand, lost fast! Der bliver simpelthen brugt alt fra deres side af, destrueret fuldstændig! Counter-attacket fortsætter, og Sire, aka Drax, er stadigvæk i gang. Triple kill kommer ind, og det er højst sandsynligt gamet, vi ser. Men nu har vi lagt hjem. Og så kommer der et boss. Det er det værste tidspunkt, det her. Hvad foregår der, altså? Det er bare al hypen, der forsvinder. Er det pølse, som Deficio måske vil sige, eller hvor det den der, den lige opstod, det skal jeg ikke kunne svare på, men nederen det er det i hvert fald. Ej, det var... jeg havde godt nok forventet... Sindssyg gaze! Men igen, Drakes, han får bare lov til at stå om bagved og begynde at... Hvad hedder det? Få lov til at freehand det her. Og jeg tror... Sasser begynder at trække nogle minion aggro med, sådan så de får mest mulig tid til at... Og ja, hvad hedder det? Undskyld, det er stedet lige at blive helt hypnotiseret.
Nej, men... Åh, flash! Nej, flash! Nej, det er den der fisk, der kommer ind nu her! Ned i min mouse! Hapser, snapser. Uha. Altså... Det er super ærgerligt, fordi jeg skal jo selvfølgelig ikke kunne svare på, hvordan fighten er udspillet, om det selvfølgelig har haft en indflydelse af folk, de har problemer både, altså fra begge sider. Men en ting er helt sikkert, en SuperNova-sejr bliver det i aften. 2-1. Det var godt nok imponerende fight, det der. Jeg havde ikke forventet, at den... Fordi så fighten så så god ud for SuperNova, eller for, måske for Singularity. Virkelig. Men det ender simpelthen med, at... Sådan, at der var den. Men det ender simpelthen med, at det bliver super, når man tager den. Og det bliver blandt andet på grund af den sejr fra Blaze. Som virkelig, virkelig har... Han har ikke været super flashy. Han har været ganske consistent igennem hele gamet. Men så, når tingene... When push comes to shove, så tager han virkelig over i det her game. Det er sådan lidt, altså jeg synes faktisk, under alle omstændigheder, altså ud fra hvordan gamet er gået, jeg havde faktisk troet, at det ville have blevet en Singularity-sejr i vores tredje game, for at være helt ærlig. Ja, det havde jeg virkelig også været på. Ja, det var lidt det, som jeg havde set komme. Men efterhånden, som SuperNova blev ved med at få mere kontrol, de fik alle de store objectives, de blev ved med at få burns, de fik Elder Dragon, og det er som om hele gamet det begyndte at swap. Men jeg så stadigvæk Menjai som den på derværende tidspunkt førende AD, så jeg tænkte, nej, ved du hvad, det skal sgu nok gå det hele. De får den tønde fighten, og så ser jeg Gazen komme ind her til sidst i vores sidste fight ved Baron, og tænker, holy hell, så vender hele smørkagen bare. Og så ender det rent faktisk med, at de får, jamen når det, jeg ved ikke engang, om det når at blive til et quadra kill, på Drake's, ikke? Hvor jeg blev sådan lidt overrasket. Men så kommer Pausen ind, og det viser han faktisk kun over for det her triple kill ind, eller kun og kun. Og faktisk ender med at få fuldstændig tyndet hele fighten, sådan som det så ud, da det er Gazen blev ramt for Braxton. Ja. Altså det var... sindssygt fight. Det var en sindssygt fight, og det var virkelig, virkelig godt spillet af Drix. Han har ikke spillet sådan super... Altså han har spillet ganske meget igennem hele gamet, men jeg sad også lige og kiggede på... sådan noget som damage dealt, og han er ikke, han er en del lavere, han er endda lavere damage dealt end Cho'Gath. Han har ikke haft særlig meget damage, han har ikke haft en stor impact, men han vinder simpelthen den her sidste teamfight ved blandt andet ikke at blive ramt af det her gaze, tror jeg ikke han bliver ramt af, og så kommer han simpelthen bare ind og sweeper hele holdet fra en kant af. Men jeg tænker, skal vi ikke prøve at se, om vi kan finde en MVP for det her? For den en her MVP? Jeg tror faktisk, jeg vil vælge Cæsar, for at være helt ærlig. Selvom de godt nok er losing team for i aften, og det måske er lidt af imod reglerne, kan man vel sige, så tror jeg, jeg vil gå efter Cæsar. Men det ved jeg den enkelte årsag. Jeg synes personligt, ud fra hvordan spillene er gået, så synes jeg bare, han har haft så stor en game impact. Selvom jeg godt ved, det er lidt, kan man sige, måske lidt imod de ikke skrevne regler, at man vælger en fra losing team. Men jeg synes virkelig, han har gjort det godt. Og virkelig forlagt noget pressure ind på mappet, både i forhold til anden game og tredje game. Hvor han var lidt questionable i første game, men det er selvfølgelig igen, hvis det nu har været, forstå mig ret, første game, så skal vi lige have varme fingrene op en gang, agtigt, kan man vel sige. Jeg synes også, det giver mening, fordi nu vil jeg heller ikke selv, nu er det ikke, jeg vil ikke sidde og, det er ikke for trash talk, eller for at flame nogen fra SuperNova, fordi de har spillet super, super godt alle sammen. Der har været fejl hister her, og jeg synes, der har været... jeg synes, der har været gode spil, der har været gode plays, og sådan lidt af hvert, og især fra, hvad hedder han, Jungler, fra Don't Ban Nitter, har også spillet, har været super consistent, har ikke spillet sådan mega flashy, men jeg er faktisk fuldstændig enig med, at det ville nok også være Cæsar for mig, fordi han har haft en så stor impact på de sidste to games, at det egentlig burde have været et win for Singularity i begge games. Og det så ikke sker, det er jo så, hvad det er, men jeg synes faktisk, at vi, må vi vælge Cæsar? Ja, selvfølgelig må vi det. Men altså, det er jo det med den uskrevne regel, det er, man kan sige. Men jeg vil sige, på den anden side, synes jeg også, at sådan en som Drake er helt klart en stor konkurrent, skulle lige til at sige, i forhold til MVP, for jeg synes også, han har været virkelig solid. Specielt på Drake's. Også i forhold til hans gin-plays og sådan noget. Hans gin, den er virkelig, virkelig, virkelig lækker. Og han viser også i dag, i vores tredje game, at han virkelig kan. Altså, han ligger virkelig i toppen af de... hvad hedder det, AD'er, som vi har med i dag. Altså, hans positionering er super, den er super sexy, altså, han spiller super, super godt.
Og vi ser også picksen i forhold til botlane, ikke, hvor han laver det der sindssyge... Altså, vi ser Sessa komme ind over i andet game, i håb om at få taget ham bagfra, og ligesom få skornet ham af flanket. Og det ender med, at han dør til et bouncing grenade shot fra Drakes, og ender efterfølgende med rent faktisk at få snipet med hans deadly flourish på Menjai. Yes. Sindssygt spillet. Altså, virkelig. Altså... Det er sådan lidt... Fordi nogle af de plays, som vi også ser i blandt andet fra sådan en som Best Tactics for eksempel, laver nogle sindssygt gode engages, og virkelig får lukket ned også for sådan en dag i forhold til nogle af de gangs, vi ser i botlane, og virkelig er med til at få hjulpet SuperNova i gang. Netop fordi, at de har CyberKaren botlane også. Men hvis jeg skal se overordnet på det hele, som jeg har set, så synes jeg personligt, altså i det fulde game impact, som det har været, synes jeg, Cæsar, han har gjort det umiddelbart bedst. Altså, hvis man tager alting med into consideration. Og ja. Også nogle af de plays, der blev lavet i forhold til midlane, for eksempel i vores, var det andet game, hvor han blandt andet flere gange også når at lave de her interrupts på E'erne, hvor at Dom Banita rent faktisk er mid-air. Eller det ligner i hvert fald, at han er mid-air, i det, ja. At han laver nok op i hvert fald på midlane. Ja, det er super, super lækkert. Ja. Og sådan nogle ting, synes jeg virkelig har været i brug. Skal vi se, om vi kan få kontakt til Cæsar, så? Ja, hvis det er ham, du vil have ind. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Altså, Drakes har været... Ja, jeg har det sådan lidt. Jeg synes, sådan en som Vivi kunne være interessant at få ind, blandt andet. I stedet for, eller Drakes, for at være helt ærlig. Vi er helt enige. De har alle sammen lavet nogle gode plays. Og de har alle sammen været relativt consistent. Men der har også været nogle fejl. Jeg vil sige, jeg synes Drakes eller Vivi skulle være, hvis det skulle være, vi lige skal nå at runde af med nogle afsluttende ord, så skulle det være en af de to. Ja. Hvis det skal være, ja. Jeg synes, skal vi så ikke tage Vivi? Det er det, vi gør, hvis det er det. Jeg synes, vi skal tage Vivi. Så er det det, vi gør. Fordi jeg ved ikke, der er nogle faktorer for både for og imod, og jeg synes bare, at han har spillet relativt consistent alle tre games, bortset lige fra fejlene, der var i andet game på hans Yasuo. Så nu kan vi sidde og flame ham, når han er henne i Yikes! Nej, selvfølgelig ikke. Ej, bare rolig. Vi spiser kun en lille smule af dig, bare rolig. Ja. Det er fint. Velkommen til. Nå, Vivi. Det er vi enige om. Ja. Så er du kommet i retten. Ja. Hvordan synes du selv, det er gået først og fremmest i forhold til de tre games, der blev spillet? Jeg synes, det gik udmærket game 1 og 3 i hvert fald. Ja. Game 2, det var lidt ærgerligt, vil jeg sige, men altså, jeg spillede ret dårligt i midlane i hvert fald, men ja, det kan man kun lære noget af, så det er fint. Hvad gik der galt i game 2? Jeg ved ikke, jeg skulle ikke have pushet lane hele tiden, hver gang jeg gik op for at break it freeze, der var inde i jungler bare mit lane, så ja, det var lidt jikes. Hvad lå der bag ved det der Yasuo pick? Altså, jeg ved det ikke rigtigt, jeg har ikke spillet den før jeg kom hjem fra ferie i hvert fald, så... Nej. Altså, jeg har ikke spillet den rigtig lang tid, men vi havde set det, der stadig, den passer ret godt ind i kampen også med ind i Thalia, så vi prøvede det i hvert fald bare ud, men den så ikke med at gå særlig godt, så det sker. Ej, jeg vil sige, de var også godt efter dig jo. Ja, nej, det var det. Det skal man også regne med, så. Hvad skete der ved, nu skal jeg lige tænke mig, det var i tredje game, den første Baron, der går i for Baron, men kommer afsted, to mand, der overlever. Hvad var det, der skete? Var det fejl i kommunikation, eller var det bare uheldigt? Det var klar fejl i kommunikation. Der var mange sådan split decisions, synes jeg, fordi jeg ville godt fokusere Cassiopeia, da hun kom helt tæt på, men andre ville fokusere Rek'Sai, og andre ville bare løbe og sådan, så det var klar miskommunikation. Okay. Hvad, nu skal jeg lige prøve, jeg bliver også nødt til at høre. Var det planlagt, det her med Dome Bandita, og jeg tror, det var, hvad var det? Tactics, der gik ud for at få de her to picks, inden de tager Baron. Den Baron, som effektivt bliver set, afslutter gamet egentlig. Der, hvor vi får Cæsar, ja, altså... Nej, I får Menjai, og I får Linops. Nå, ja, altså, det var egentlig bare meningen, at vi skulle chase Rek'Sai, men så TP'ede vi ind, og så
lavede, jeg tror, Ninja en rimelig dårlig flash, han blev ramt på min W'er. Ja. Så blev slået, og så var det ret gratis kill, og så derefter kunne vi bare løbe den over. Mm. De brugte også ret mange soms der, så de var ikke rigtig klar til at conteste den, da den spawnede. Nej, det var fuldstændig enig. Hvis du skulle rate dig selv, Vivi, i forhold til mids generelt og top 3 mids i DK, ud fra din, altså fra dit point of view, hvordan ville det så være? Altså top 3 mids i LCD eller i DK? Altså mids, altså midlaners, ja. Der er, det ligger sig i forhold til ordret. Hvordan vil du, hvis du skulle sige det, hvor vil du så placere dig selv? Og hvem er top 3 i DK, når vi snakker midlane? Altså, jeg vil nok ligge mig selv på nummer 4. Jeg tror, Alec, Priskornet og Rexen er nok lidt bedre end mig lige nu. Mm. Udmærket. Ærlig mand, skulle jeg til at sige. Ja. Ja. Jamen, nu skal jeg lige tage mig. Jeg sad lige med et spørgsmål nu, har jeg glemt det. Hvis du har et eller andet, så bryder du bare ind. Jamen, jeg tænker også, hvis det skulle ender for chatten for den sags skyld, så skal vi endelig bare skynde jer at skrive. Men ellers, bortset fra det, så synes jeg egentlig, at det har været et ganske udmærket game fra jeres side af. Vi er sådan rimelig clean, specielt jeres første game. Det var sådan, man var ikke i tvivl om, hvad I gerne ville. Men hvad havde I nogen plan B, hvis det bare gået galt? Altså, med hvad? Jeres første komposition i det allerførste game. I havde jo sådan meget sådan protect the carry sort of. Nej, hvor det var altså, galt, vi er... Altså, vi har spillet ret meget Galio, så vi er ret sikre på den champ, eller jeg er i hvert fald ret sikker på den champ, så ja. Men hvad nu, hvis hele den komposition, I havde fået sat op, ikke virkede? Jeg tænker lidt, det er i forhold til, Galion kom ind i forhold til Kai'Sa'en, og for at Alistair nok var der til at kunne, altså, det hele skulle ligesom følge op på hinanden. Hvad nu, hvis det hele var gået galt? Hvad nu, hvis det var gået modsat? Hvad nu, hvis I ikke havde fået lead early? Ja, så er det lidt svært, hvor det kom, fordi der er ikke det store briefklæ i hvert fald, så... Ja, det gælder egentlig bare om at prøve at holde sig lidt even i øl, og så spike i midgame, når så jeg får et par items. Ja. Hvilken kamp ser du frem til mest sådan i fremtiden? Altså, ja. Altså, det ved jeg ikke rigtigt. Vi er jo nået halvdelen af spillet nu, så egentlig bare mod top 4-holdene igen, vil jeg sige. Mm. Så hvem vil, efter din mening, vil være jeres største modstander af hold? Nok Sørby, Ruligan og ja, Singularity. Det er vores største modstander lige nu. Okay. Og hvad føler du så er jeres største styrke, eller styrker i SuperNova? Altså, det er lidt svært at sige, men jeg føler, vi spiller ret godt sammen som et hold, og er gode til at mundre hinanden op, når vi er bagud i hvert fald. Mm. Også GG selvfølgelig. GG er også ret stor modstander. Mm. Jeg skal vel lige til at spørge om, hvordan, om du så dem som nummer 5, eller om det var 6, eller hvad du ellers så. Nej. Jeg synes, det gik helt lige ret højt. Ja, okay. Jeg synes også, jeg manglede en, så ja. Og hvordan, hvis du så skulle placere jer, hvor vil du så lægge jer henne? Hvis du skulle sige din rækkefølge ud fra, hvilket hold du føler dig bedst af de fire, inklusive jer selv, i en rækkefølge, hvordan vil du så lægge den? Altså, det ved jeg ikke. Jeg føler, at... hvad kan man sige... Sørby og GG er nok top 2 lige nu. Mm. Og så kommer også Ruligan og Singularity bagefter. Okay. Jeg ved ikke helt i hvilken række. Nej. Ja, det må vi bare se. Ja. Men det lyder som om, du forventer du lidt, at I vinder? Nu vinder split, eller? Altså, jeg regner i hvert fald med, at vi er i no playoffs. Mm. Mm. Nå. Det er godt selvsikker midlæner der, Vivi. Det er dejligt at høre. Ja. Vi har ikke nok selvsikker midlæner i Danmark. Eller? Nej. Jamen, har du ellers noget, Justin? Nej, nix. Har du noget, du gerne vil sige? Jeg har én ting. Hvad tænker du omkring den nye, eller nye og nye? Jeg ved ikke lige, hvordan det er. Men i forhold til midlænerne med Sørby? Tror det bliver en challenge for dig? Godt, bro. Ja, tak. Ja, selvfølgelig bliver det en challenge, men ja, vi må se, hvordan det går, når vi skal spille mod dem. Okay. Okay, en sidste. Hvem tror du vinder i morgen? Hvem spiller i morgen, det er jeg helt sikker på. Altså, i LCD i morgen? Det er Horsens eSport, Yellow og Ruligan. Der tror jeg, Ruligan vinder. Ruligan? Ja. Hvordan? 2-1? Jeg tror, de vinder 2-0. 2-0? Jeg skal være ærlig. Ja. Nice. Mm. Okay.
Jamen ellers så, jeg har ikke noget, medmindre du, jeg ved ikke om du har noget på hjertet. Jeg har heller ikke noget. Har du noget, du gerne vil sige, Vivi? Nej. Sige hej til din mor, eller noget? Nej, det går. Hvem du gerne vil takke? Hej, super. Hvad så hvis folk vil have fingeren i dig, Vivi? Hvordan kan de fange dig, hvis det er, at de vil have mere af dig? Så kan de adde mig på League of Legends. Og ja, jeg streamer nogle gange på bare Vivi Fischer 1 hedder den, men ja, jeg streamer ikke særlig tit, så det er ellers bare, ja. Nej, men det, så det kunne være, der var nogen, der ville have lidt mere Vivi. Jeg ved ikke, altså. Jamen ellers så har jeg ikke mere. Tak fordi du gad at tage dig tid til at snakke med os lige hurtigt. Og det var så lidt. Tillykke med gamet. Mange tak. Jeg ser igen for den sags skyld. Mange tak. Tak for snakken. Selv tak. Hej. Hej. Jamen, Just, jeg har der så meget med at sige. Nej. Nej, hvad? Ikke andet end, jeg synes, det har været en fortrin i aften og nogle rigtig gode games, og jeg lige tager mig en hurtig tår af min kaffe her. Jeg er godt nok blevet lidt hæs i halsen, vil jeg sige. Men nej, ellers for nogle super gode games. Jeg synes, det har været... Det har virkelig været eksplosivt, og ja, det var også lidt det, jeg havde på fornemmelsen, netop fordi de, altså et er jo selvfølgelig Singularity og SuperNova er vores nuværende to tophold i LCD. Meget, meget, meget skarpt for fuld, der gik ESK, så til gengæld lige Popeyes. Ja. Men nej, jeg havde forventet, at vi fik nogle eksplosive games, og det synes jeg, vi har fået, så jeg er en meget tilfreds mand. Helt enig. Og velfortjent af SuperNova også, der er slet ikke noget der, at de har fået en lækker sejr i hus. Og nu kan man sige, nu fører de jo, altså... Nu er de jo sådan rimelig langt op af stigen efterhånden, fordi inden vi startede i aften, der lå de inde med 15 point. Og Singularity lå med 12, og nu har de fået yderligere. Så stærkt SuperNova på nuværende tidspunkt, men meget skarpt forfulgt af Singularity og Good Game Esport. Jamen, jeg tænker, jeg har ikke så meget ellers, kan man sige, for at være helt ærlig. Nej. Så jeg tænker, om vi skal afslutte streamen, sige tak for i aften, sige tak til alle dem, der har kigget med. Du er meget ked af det. Nej, ellers så bare... Jamen, vi ses jo igen næste mandag. Det gør vi. Jeg kom, der er jo så... apropos, du lige siger det. Næste mandag. Søndagens kamp er blevet rykket til på torsdag. Det er rigtigt. Hvor er jeg og Storm vil være til stede. Apropos det. Det var godt, du lige kom ind på det, ellers havde jeg glemt det. Vi havde en søndagskamp, som er blevet udsat på grund af finals, der har været. Og det er så blevet rykket til nu på torsdag, hvor jeg og Storm ved Kasper. Yes. Ja, så har jeg ikke mere nu. Nu har jeg ikke mere. Nu skal jeg nok tige stille. Jamen, tak for dem, der har kigget med. Tak for tak til min dejlige medkaster, Justin. Og tak for en fanden serie, jeg sidder og kigger med og kommenterer på. Og så ses vi igen i morgen, hvis I gider at kigge med i morgen. Selvfølgelig. Prøv at se sport. Yellow, må rolig gerne. Så tak for det, der gang.